Sønnen min og svigerdatteren min nægtede mig at besøge hjemmet deres i årevis, og hævdede, at det var under oppudsning. Efter deres død gav advokaten mig nøglerne og sagde, det er dit nu. Jeg planlagde at sælge det, men jeg måtte se det først. Da jeg åbnede døren, fik jeg ikke puste. Ikke glem at abonnere på kanalen og kommentere, hvor du ser fra. Jeg har altid set på mig selv som en praktisk kvinde. Som 63-åring har jeg begravet en ægte mand, opdraget 2 barn og lært, at livet sjældent tilbyder de ryddige afslutningene, vi forestiller os i ungdommen. Så da Martin Gjerde, min søn Eriks advokat, ringte mig 3 dage efter begravelsen for at diskutere presserende sager angående boet, forventede jeg papirarbejde, skemaer og signere, kontorer og gøre op, det værtslige efterspillet af en tragedie. Det jeg ikke forventede, var nøgler. Fru Hahn, sagde Martin over sit mahogniskrivebord og skøv en enkelt messingnøkkel mod mig. Denne er til kystejendommen i Sørlands Skærgården. Din søn og svigerdatter ville, at du skulle have den. Jeg stirrede på nøkkelen, som om den kunne bide mig. Det er huset, men jeg har aldrig engang set det. Jeg er klar over det. Martins udtryk var nøje neutralt. Det øvede ansigtet til en mand, som holdt på andres hemmeligheder. Erik var ganske specifik i sit testamente. Ejendommen overføres til dig umiddelbart med fuld råderet over dens brug eller salg. Hvorfor skulle de efterlade mig et hus, de aldrig lod mig besøge? Ordene kom ud skarpere, end jeg havde tænkt. 5 år. 5 år med undskyldninger, hver gang jeg nævnte, at jeg ville se kyststedet deres. Det er under oppudsning, mamma. Vejen er stængt på grund af ras. Vi bytter ud septiktanken. Det er ikke trygt for dig. Altid noget. Altid en grund til at holde mig under. Martin kramtet. Jeg tror, du bør besøge det, før du tager nogen afgørelser om salg eller afhænding. Erik var urokkelig på det punktet. Urokkelig, gentog jeg. Sønnen min havde været urokkelig på mange ting, specielt de sidste årene. Urokkelig på, at jeg ikke skulle bekymre mig for, hvorfor de havde sluttet at fejre højtider med familien. Urokkelig på, at arbejdet deres var for kompliceret til at forklare. Urokkelig på, at kysthuset var forbudt område. Og nu var han død. Begge to, Erik og Rebecca, omkommet i en bådulykke uden for Sørlandskysten. Kroppene deres blev fundet 5 kilometer fra land. Kystvagten sagde det var været et pludselig uvejr, den typen, som tager selv erfarne sejlere på sengen. Raskt og brutalt og endelig. Jeg tog nøkkelen. Køreturen sørover fra Oslo tog omtrent 4 timer. Mesteparten af tiden brugte jeg på at overbevise mig selv om, at dette var tåbeligt. Jeg kunne enkelt have sat ejendommen ud for salg hos en ejendomsmegler, ladt dem håndtere billene, stylingen og salget. I min alder havde jeg ingenting at gøre med at vedligeholde et andre hjem, specielt et, som lå afsides på den norske sørkysten. Men Martins ord hjemsøgte mig. Erik var urokkelig. Huset lå ved enden af en privat vej, gemt bag en væg af vindskæve fototræer, som havde blivet bødt og vridt af 10 år med kystvind. Det var større end jeg havde forestillet mig. En vidtstrakt 2-etages bygning af hver bit cedertræ og glas, bygget for at vende mod havet. Solnedgangen malte alt i nuancer af rav og guld. Jeg satte i bilen i 10 minutter med nøkkelen i hånden og prøvede at forstå, hvorfor hjertet mit bankede så fort. Ytterdøren åbnede sig let, næsten ivrig, som om den havde ventet. Indenfor var entréen pletfri. Trægulvene skinte. Luften lugtede svagt af citronrens og noget andet. Antiseptisk, klinisk, ikke den måne forladtheden, jeg havde forventet. Hallo? Stemmen min gav ekko gennem det tomme rummet. Ikke noget svar, men huset føltes ligevel beboet, det summede af nylig tilstedeværelse. Jeg bevægede mig dybere ind, forbi en stue møblet med enkle praktiske møbler. Alt var rent. For rent. Køkkenet viste tegn til jævnlig brug. Opvaskmiddel ved vasken. En kalender på væggen mærket med notater i Rebeccas pæne håndskrift. Den sidste opføring var datet 4 dage før deres død. Varelevering kl. 14. Tjeklagerbeholdning. Varelevering til et hus, som vist nok var under oppudsning. Det første soverummet, jeg tjekkede, var tomt, bortset fra en sygehusseng. Det andre havde 2 senger. Det tredje havde 3.
Alle i barnestørrelser. Alle udstyret med infusionsstativ og monitorer. Hænderne mine begyndte at skælve. Jeg fandt hovedafdelingen i andre etage. 12 senger arrangeret i pæne rader. Hver med medicinsk udstyr, som så dyrt og nyt ud. Journaler hang ved foden af hver seng, selv om nogen havde fjernet navnene. Men jeg kunne se datoer, medicineringsplaner, behandlingsprotokoller. Håndskriften vekslede mellem Eriks aggressive kruseduller og Rebekkas præcise skrift. I den fjerne ende af afdelingen stod en dør lidt på glødt. Jeg dyttede den op og fandt det, som bare kunne beskrives som et laboratorium. Mikroskoper, køleskab med mærker for biologisk fare, hylder fyldt med mediciner, jeg ikke kunne identificere. En tavle dækkede den ene væggen, fyldt med komplekse formler og notater, som ikke betød noget for mig. Men en sætning, ringet ind med rød tussi, var krystalklar. Behandlingsprotokol 7. 73% positiv responsrate. Jeg sank ned i en kontorstol. Benene mine var pludselig upålitelige. Sønnen min og svigerdatteren min havde været lejer. Erik, en barnekræftleje. Rebekka, en forsker i biokemi. Jeg vidste, at de havde mødtes, mens de jobbede på Rigshospitalet. Jeg vidste, at de havde taget konsulentstillinger, som lot dem jobbe hjemmefra. Jeg vidste, at de havde mistet datteren sin, Ida, til leukemi, da hun bare var 7 år gammel. Det jeg ikke vidste var dette, noget af dette. Jeg ved ikke, hvor længe jeg sat der, før jeg lagde mærke til arkivskabet i hjørnet. Det var ulåst, nærmest inviteret til inspektion. Indi fandt jeg mapper organiseret et år, hver indeholdt dusinvis af filer. Ikke patientjournaler. De havde blivet fjernet eller ødelagt, men korrespondance. Massevis af det. Brev fra desperate forældre. E-poster skrevet ud på papir. Alle fulgte det samme hjerteskærende mønstret. Sønnen min blev nægtet behandling. Sygehuset siger, det ikke er mere, de kan gøre. Vær så snil, findes det noget håb? Og svar fra Erik og Rebekka. Kom til Sørlandet. Vi skal se, hvad vi kan gøre. Jeg fandt fotografier gemt i en mappe. Barn, som ligge på stranden neden for huset. Barn, som lå i det, som så ud som et provisorisk liggerum, jeg endnu ikke havde opdaget. Barn med skallede hoveder og tynde armer, men smilende. Altid smilende. Et billede viste sønnen min og svigerdatteren min med en gruppe andre voksne i legefrakker. Billedteksten skrevet med Rebekkas håndskrift. Teammøde. Marts 2024. Dr. Gregersens protokol viser lovende resultater. Team? Hvilket team? Jeg hørte ytterdøren åbne se nede. Skridt i entréen. Mere end en person. Stemmer. Lave. Bekymret. Sikker på, at hun er her. Bilen udenfor. Det må være hende. Gjerde sagde, han gav hende nøglerne for 3 dage siden. Ved hun det? Fortalte Erik hende noget? Nej. Han var urokkelig på det. Det er ordet igen. Urokkelig. Jeg rejste mig, fortsat med en mappe i hånden, og gik til toppen af trappen. 3 personer stod i entréen nedenfor, alle i civile klæder, men med den målbeviste holdningen til helsepersonel. De så op, da de hørte trinnet mit knirke på reposet. Kvinden foran, asiatisk, tidlig i 40'erne, snakkede først. Fru Hagen, jeg er Dr. Clara Gregersen. Jeg jobbede med din søn og svigerdatter. Jobbede med dem med hvad nøjagtigt? Stemmen min var stødigere, end jeg følte mig. Dr. Gregersen udvekslede blik med sine følgesvenner. Kanskje vi skulle sætte os ned. Det er mye at forklare. Begynd med, hvorfor sønnen min gjorde om huset sit til et sygehus uden at fortælle mig det. Ikke bare et sygehus, sagde Dr. Gregersen mygt, et tilflugtssted. Og han fortalte dig det ikke, fordi han beskyttede dig. Det vi gør her, det Erik og Rebekka gjorde, det eksisterer i en juridisk gråzone. Lægemiddelværket anerkender ikke vores behandlingsprotokoller. Det medicinske etablissementet anser vores metoder som eksperimentelle i bedste fald, farlige i værste fald. Hvis myndighederne opdagede dette anlægget, hvis fejlpersoner begyndte at stille spørgsmål, hun lod sætningen hænge i luften. Men jeg forstod implikationen. Sønnen min brød loven. Sønnen din reddet barns liv, sagde en af mændene bestemt. Han var ældre, kanskje på min alder, med salt- og pepperhår og intense øjne.
Jeg er Dr. Jens Mortensen, pensioneret onkolog. Jeg har været frivillig her i 2 år. I løbet af den tiden har jeg set barn, som blev sendt hjem for at dø, gå i fuldstændig remission. 43% positiv responsrate, sagde jeg, og huskede tavlen. Hvad betyder det? Det betyder, sagde Dr. Gregersen forsigtigt, at næsten 3/4 af barne, som kommer hit, viser betydelig forbedring. Nogen opnår delvis remission. Nogen opnår fuldstændig remission. Nogen får simpelthen måneder eller år med god livskvalitet, de ellers ikke ville have. Jeg gik sagte ned trappen, tankene raste. Og de andre 27%? Stilhed. Så Dr. Mortensen, vi mister dem, men vi mister dem med værdighed. Omgivet af mennesker, som bryr sig, i stedet for i sterile sygehusrum, der de udsættes for smertefulde procedurer, som alle ved ikke vil fungere. Hvor mange barn, spurgte jeg. Hvor mange har været gennem her? 63, sagde Dr. Gregersen. Over 5 år. 63 barn. 63 familier. 63 grunde til, at sønnen min havde holdt dette hemmeligt. Den tredje personen, en yngre mand, som endnu ikke havde snakket, trådte frem. Fru Hagen, vi må vide, hvad du har tænkt at gøre. Erik og Rebecca er borte, men arbejdet trænger ikke at være det. Vi har 4 barn her akkurat nu, i gæstehuset nede i bakken. De er stabile, men de trænger fortsat behandling. Hvis du bestemmer dig for at sælge denne ejendommen, hvis du kontakter myndighederne, Det er barn her nu. Jeg kendte, at rummet vippede lidt. I gæstehuset, gentog Dr. Gregersen. Vi flyttede dem, da vi hørte om ulykken. Vi kunne ikke risikere, at de blev opdaget, hvis myndighederne kom for at efterforske. Jeg må se dem, hørte jeg mig selv sige. Dr. Gregersen nikkede sagte. Greit, men fru Hahn, Elisabeth, du må forstå, hvad du går ind i. Dette handler ikke bare om et hus længere. Det handler om 4 barn, hvis familier har betroet dem til vor omsorg. Det handler om et team af helsepersonel, som tror på dette arbejdet, og det handler om din søns arv. Hun gav mig et netbræt. På skærmen var en video datet 6 måneder tidligere. Erik og Rebecca satte side om side og så ret ind i kameraet, så på mig. Mamma, sagde Eriks indspildte stemme, hvis du ser dette, betyder det, at noget har sket med os, og det betyder, at du har opdaget, hvad vi har holdt på med. Jeg ved, du må være forvirret, sandsynligvis sent, kanskje til og med red. Rebecca tog hånden hans på skærmen. Vi ønskede at fortælle dig det, sagde hun, så mange gange. Men vi kunne ikke risikere at udsætte dig for juridisk ansvar. Vi kunne ikke risikere, at nogen brugte dig for at komme til os. Men nu er det dit, fortsatte Erik. Huset, udstyret, protokollene, alt. Vi har efterladt detaljerede instruktioner hos Martin Gjerde. Valget er dit, mamma. Du kan stænge dette ned, sælge ejendommen, gå din vej med rene hænder. Ingen ville klandre dig. Udtrykket hans ændret sag blev mygere. Eller du kan fortsætte det, vi startede. Dr. Gregersen og teamet vil hjælpe dig. Familierne vil støtte dig. Men jeg skal ikke lyve. Det er farligt. Det vi gør, udfordrer mægtige institutioner. Det truer lægemiddelselskabernes profit. Det afslører svigtene i helsevæsenet vort. Rebecca lendte sig fremover. Det er noget andet, du trænger at vide, Elisabeth. Noget vi aldrig fortalte dig om Ida. Jeg gispede. Datteren deres. Barnebarnet mit. Sygehuset sendte Ida hjem for at dø, sagde Rebecca. Stemmen hendes brast lidt. De sagde det ikke var mere, de kunne gøre. Hun havde 3 uger, kanskje 4. Men Erik og jeg kunne ikke acceptere det. Vi begyndte at forske på alternative protokoller, eksperimentelle behandlinger. Vi fandt noget. Og Ida, hun levede i 18 måneder til. Gode måneder, lykkelige måneder. Hun døde ikke af kræften, sagde Erik stille. Hun døde af komplikationer relateret til en infektion, hun fik på sygehuset under et opfølgningsbesøg. En infektion, som ikke ville være der, hvis vi havde kunnet behandle hende hjemme med vores protokol. I stedet for at snige os rundt det medicinske etablissementets restriktioner. Skærmen viste Erik som tørket tårer fra ansigtet. Det var da vi bestemte os, aldrig igen. Ingen flere barn skulle sendes hjem for at dø, hvis vi kunne hjælpe dem.
Ingen flere familier skulle få besked om, at det ikke er noget håb, når det kanskje findes. Rebecca så ret ind i kameraet på mig. Dette huset er Idas arv. Hvert barn, som går gennem disse dørene. Hver familie, som finder håb her. Alt er på grund af hende. Fordi vi elskede hende, fordi vi ikke kunne redde hende, men vi kan redde andre. Eriks sidste ord. Valget er dit, mamma. Men uanset hvad du bestemmer dig for, vit at vi elsker dig, og vi stoler på dig. Det har vi altid gjort. Videoen tog slut. Jeg så op på Dr. Gregersen og hendes kolleger. Hvor mye fare snakker vi om? Betydelig, sagde Dr. Mortensen ret ud. Helsetilsynet ville stængt os ned umiddelbart, hvis de vidste om det. Kripus kunne efterforske, hvordan vi skaffer visse mediciner. Skatteetaten ville stilt spørgsmål ved, hvorfor en boligejendom har medicinsk udstyr. Og det er bare de officielle kanalerne. Det findes også, lad Dr. Gregersen forsigtigt til, lejemiddelselskaber, som ville foretrukket, at vores succeshistorier forblev tavse. Forsikringsselskaber, som ikke vil, at familier skal kræve behandlinger, vi har bevist er effektive. Andre medicinske institutioner, som ser på os som konkurrence eller kvaksalvere. Men Barna, sagde den yngre manden. Barna er ægte. Remissionene deres er ægte. Håbet vi giver familier, det er også ægte. Jeg gik til vinduet og så ud på Skagerrak, som nå mørknede, da natten faldt på. Et sted nede i bakken var 4 barn, som trængte hjælp. 4 familier, som ikke havde noget andet sted at gå. Jeg tænkte på Ida. På holdte den lille hånden hendes under hendes sidste sygehusophold. Se hjælpeløst på, mens hun forsvandt. På Eriks ansigt i begravelsen hendes. Ikke bare sorg, men raseri. Magtesløst, brændende raseri mod et system, som havde svigtet datteren hans. Han havde omgjort det raseriet til et formål, til dette. Jeg snudede mig tilbage mod de 3 lejene. Hvad må jeg gøre? Doktor. Gregersens skuldre sank af lettelse. Først mød Barna og familierne deres. Så skal vi vise dig, hvordan alt fungerer. Protokollene, forsyningskæden, sikkerhedstiltakene Erik og Rebecca satte på plads. Efter det finder vi ud af det sammen. Det er én ting til, sagde Dr. Mortensen. Noget du trænger at vide, før du forpligter dig. 3 dage efter, at Erik og Rebecca døde, ringte nogen til dette huset. De sagde, de var fra Statens Helsetilsyn og undersøgte rapporter om ulicenseret medicinsk aktivitet på denne adressen. Magen min vrængte sig. Hvad sagde der til dem? Ingenting. Vi svarede ikke. Men fru Hagen, Elisabeth, den samtalen antyder, at nogen ved om dette stedet. Nogen stiller spørgsmål. Ulykken, som dræbte din søn og svigerdatter, er vi sikre på, at det var en ulykke? Spørgsmålet hang i luften som røg. Jeg så ned på nøkkelen i hånden min. Nøkkelen Martin Gjerde havde givet mig. Nøkkelen til min søns hemmeligheder. Nøkkelen til et mysterium, som pludselig var mye mørkere og farligere, end jeg havde forestillet mig. Vis mig, Barna, sagde jeg. Hvor længe bliver de vanligvis? Spurgte jeg. Afhænger af barnets tilstand. Nogen i uger, nogen i måneder. Vi havde en familie her i næsten et år. Hun stoppede ved døren til gæstehuset. Før du går ind, bør du vide. Disse familierne er livredde akkurat nu. De stolte fuldt og helt på Erik og Rebecca. De kender ikke dig. Bør de stole på mig? Jeg ved ikke engang, hvad jeg gør. Dr. Gregersen snudede sig mod mig. Du er Eriks mor. Det tæller for noget. Men vigtigere, du kom hit. Du stak ikke af, da du så, hvad han havde bygget. Det tæller for alt. Inde var gæstehuset varmt og mygt belyst. En kvinde i 30'erne stod på køkkenet og lagde te. Hun så op, da vi kom ind. Øjnene hendes var røde og gråt. Dette er Elisabeth Hagen, sagde Dr. Gregersen forsigtig. Eriks mor. Kvinden satte ned tækhjelen med skælvende hænder. Fru Hagen, jeg er Julie Revheim. Datteren min Martine er... Erik og Rebecca var... Hun klarede ikke at fuldføre. Jeg krydsede rummet og tog hændene hendes. Vis mig datteren din. Martine var 7 år gammel, samme alder som Ida havde været. Hun lå i en sygehusseng i det, som havde blivet omgjort til et soverum, men væggene var malet med vægmalerier af undervandsscener.
delfiner og havskildpadder og koralrev. En intravenøs slange gik til den tynde armen hendes, men øjnene hendes var klare, da hun så os. Er du mammaen til Dr. Erik? Spurgte hun med en liten stemme. Det er jeg. Han viste mig billeder af dig. Han sagde, du laver verdens bedste chokoladekiks. Halsen min snørte sig sammen. Han var partisk. Men jeg skal lage nogen til dig, hvis du vil. Kan jeg få chokoladebiter selv, om jeg kaster op? Du kan få, hvad du vil, sagde jeg, og satte mig forsigtigt på kanten af sengen hendes. Martine smilte. Dr. Erik plejede at sige det også. Julie stod i døråbningen og så på os. Martine blev diagnosticeret med akut lymfoblastisk leukemi for 18 måneder siden. Hun gik gennem standardbehandling, cellegift, stråling, alt. Det virkede en stund, så kom det tilbage, mere aggressivt. Sygehuset sagde det ikke var mere, de kunne gøre. Foreslog hospice. Hvordan fandt du Erik og Rebecca? En støttegruppe for forældre. Nogen nævnte dem vældig stille. Så det fandtes et sted, hvor barn drog, og nogle ganger blev de bedre. Jeg troede ikke på det først, men vi var desperate. Hvor længe har Martine været her? 3 måneder. Da hun ankom, kunne hun ikke gå, kunne ikke holde på maten. Kræften var overalt. Julies stemme brast. Se på hende nu. Hun læser bøger med kapitler. Hun tegnede det billedet. Hun pegte på en farverig tegning typet til væggen. En familie, som holder hænder på en strand. Hvad er prognosen? Dr. Gregersen svarede. Hendes sidste scanninger viste, at svulstene krympede. Ikke borte, men betydeligt reduceret. Hvis fremgangen fortsætter i dette tempoet, kan hun opnå remission inden 6 måneder. Jeg mødte 3 andre barn den kvelden. Markus, 9 år, med osteosarkom. Lily, 5 år, med neuroblastom. Og Thomas, 12 år, med en sjælden form for hjernekræft. Hver havde en historie som Martines, svigtet af det konventionelle systemet, givet op, sendt hit som en sidste udvej. Og hver vidste tegn til bedring. Da jeg kom tilbage til hovedhuset, var klokken over midnat. Dr. Mortensen havde kaffe klar. Du håndterede det bra, sagde han, og gav mig en kop. Jeg håndterede ingenting. Jeg bare lyttede. Det er mere end de fleste gør. Han satte sig i en stol over for mig. Elisabeth, vi må diskutere logistik. Med Erik og Rebecca borte, trænger vi nogen til at tage det juridiske ejerskabet til denne operationen. Nogen, som kan signere for leverancer, samhandle med leverandører, håndtere eventuelle officielle henvendelser. Den personen må være dig. Jeg har ingen medicinsk uddanning. Du trænger det ikke for den administrative siden. Dr. Gregersen og jeg håndterer de medicinske protokollene, men huset står i dit navn nu. Strømregningene, ejendomsskatten, all officiel korrespondance. Alt kommer til dig, noget som betyder, at hvis noget går galt, er det du, som er udsat. Jeg nippede til kaffen, tænkte. Hvad med de andre teammedlemmerne? Hvor mange ved om dette stedet? 5 kernemedicinske ansatte, inkluderet Clara og mig. 3 sygeplejersker, som roterer. 2 frivillige, som håndterer forsyninger og logistik, og familierne selvfølgelig. Det er mere end et dusin mennesker, som holder på en hemmelighed. Alle har blivet nøje tjekket. Alle har noget at tabe. Enten har de mistet nogen til systemets svigt, eller så tror de nok på det, vi gør til at risikere karriererne sine. Dr. Mortensen lænte sig fremover. Men du har ret i at være bekymret. Jo flere, som er involveret, jo større er risikoen for afsløring. Hvad med finansiering? Medicinsk udstyr? Mediciner? Dette må koste en formue. Erik og Rebecca likviderede det meste af sparepengene sine. De tog også imod anonyme donationer fra taknemmelige familier. Ingenting, som kunne spores tilbage til specifikke patienter. Ingenting, som udløste rapporteringskrav. Det har været nok, så vidt. Og nu må vi finde ud, hvordan vi skal fortsætte uden dem. Forsyningskæden Erik etablerede. Kontakterne, som skaffer mediciner uofficielt. Netværket af sympatiske fagfolk. Alt gik gennem ham. Nogle af de folkene vil ikke jobbe med os længere. De er for rede. En tanke slog mig.
Telefonsamtalen, du nævnte fra Helsetilsynet. Har du fortsat nummeret? Dr. Mortensen trak frem telefonen sin og viste mig anråbsloggen. Jeg genkendte retningsnummeret. Oslo. Men da jeg prøvede at ringe tilbage fra min telefon, fik jeg en melding om, at nummeret ikke var i brug. Kontantkorttelefon, sagde jeg. Den, som ringte, ville ikke blive sporet, noget som tyder på, at dette ikke var en legitim henvendelse fra myndighederne, sagde Dr. Gregersen, som kom ind i rummet. Jeg har tænkt på det. Hvis staten virkelig mistænkte ulicenseret medicinsk aktivitet, ville de sende efterforskere uanmeldt. De ville ikke ringe på forhånd og advart os. Så, hvem ringte? Spurgte jeg. Nogen, som fiskede efter information. Nogen, som mistænker, men ikke ved med sikkerhed. Dr. Mortensen rejste sig og gik til vinduet. Spørgsmålet er, hvad mistænker de, og hvordan hindrer vi dem i at finde ud mere? Jeg brugte de næste 2 timer på at gå gennem Eriks filer. Han havde været grundig, dokumenteret hver behandling, hvert resultat, hver protokolændring. Men han havde også været paranoid. Patientnavn var kodet. Familieinformation var krypteret. Forsyningskæderne var bevidst komplicerede med flere mellemled for at hindre, at nogen kunne spore tilbage til kilden. Det jeg fandt mest urovækkende var en egen mappe mærket hændelser. Inde var det rapporter om 3 tilfælde, der folk havde dukket op uanmeldt på ejendommen. En gang en mand, som hævdede at være en legemiddelkonsulent. En gang en kvinde, som sagde, hun var fra Fylkeshelsetjenesten. En gang en, som hævdede at være en journalist, som skrev om alternativ medicin. Hver gang havde Erik og Rebecca afvist dem, og hævdet, at ejendommen var en privat bolig uden medicinsk aktivitet. Hver gang havde personen dræt, men senere blidt set fotograferende huset fra vejen. Den sidste hændelsen var datet 2 måneder før deres død. Jeg ringte Martin Gjerde klokken 7 om morgenen og vækkede ham. Elisabeth, er alt i orden? Nej, jeg må vide alt om min søns død. Ulykkesrapporten, kystvagtens efterforskning, alt. En pause. Hvorfor? Fordi jeg ikke tror, det var en ulykke. En ny pause. Længere. Jeg sender dig filene. Men Elisabeth, vær forsigtig med hvilke konklusioner du trækker. Nogle gange er tragedier bare tragedier, og nogle gange er de det ikke. Filene ankom e-posten min en time senere. Jeg læste dem over frokosten, mens Dr. Gregersen forberedte medicineringsplaner for barna. Ifølge kystvagtens rapport havde Erik og Rebecca taget sejlbåden sin ud til trods for advarsler om kuling. Vejret havde forværret sig raskt. Inden andre båter i området lagde mærke til, at de var i trøbbel, var det for sent. Båden kantrede. Begge kroppene blev fundet med redningsvester, men vandtemperaturen og forholdene viste sig at være dødelige. Det læste som en enkel ulykke. Erfarne sejlere, som tog en dårlig afgørelse. Bortset fra, at Erik hatede at sejle. Han fortalte mig det for mange år siden efter en barndomshændelse, da han næsten druknede. Han havde bare købt båden, fordi Rebecca elskede søen. Han drog aldrig ud, med mindre forholdene var perfekte. Og han ignorerede aldrig vejrmeldinger. Jeg ringte kystvagtstationen. Jeg er Elisabeth Hagen. Sønnen min Erik Hagen døde i en bådulykke for omtrent 10 dage siden uden for Sørlandskysten. Jeg vil gerne snakke med den, som efterforskede. Vent lidt. 5 minutter senere. En kvindes stemme. Fru Hagen. Dette er orlogskaptajn Cecilie Wagle. Jeg leder efterforskningen. Jeg er vældig lei for dit tab. Tak. Jeg har spørgsmål om omstændighederne. Selvfølgelig. Hvad vil du vide? Rapporten siger, at de drog ud til trods for advarsler om kuling. Var det nogen indikation på, at de var erfarne sejlere? Båden var velholdt. Begge ofrene havde på rigtig sikkerhedsudstyr. Alt tydede på, at de vidste, hvad de gjorde. De tog bare en dårlig afgørelse om vejret. Fandt der noget uvanligt? Noget, som ikke passede? En liten nøling. Hvorfor spørger du? Fordi sønnen min var livred for at sejle i dårlig vejr. Han ville aldrig have dratt ud under slike forhold frivillig. Stilhed på linjen. Så, forsigtig, fru Hagen. Antyder du noget andet end en ulykke? Jeg spørger, om DR vurderede det. Vi fandt ingen bevis for kriminel handling. Ingen tegn til kamp. Ingen skader, som ikke var forenlige med drukning.
Båden viste ingen tegn til sabotage eller mekanisk fejl. Men der ledte efter slike-ting. Standardprocedurer. Det gør vi altid. Og der fandt ingenting. En ny pause. Det var én ting. Sandsynligvis ingenting. Men begge ofrene havde blåmærker på håndledene og anklerne, som var forenlige med tag eller reimer, men det kunne have kommet fra riggen, fra å blive kastet rundt i båden i grov sjø. Uden andre bevis var det ikke nok til å klassificere det som mistænkelig. Hænderne mine blev iskalde. Inkluderede der det i rapporten deres? Det står i den detaljerede retsmedicinske rapporten. Ja, ikke i sammendraget. Hvorfor ikke? Fordi isoleret set betyder det ingenting, og jeg vil ikke skabe unødig bekymring for familien med spekulationer. Jeg vil se den retsmedicinske rapporten. Den er offentlig. Du har ret til at bede om den. Jeg takkede hende og lagde på. Dr. Gregersen så på mig fra andre siden af køkkenet. Hvad fandt du? spurgte hun. Blåmærker, forenlige med reimer. Herregud, det er mere. Jeg åbnede Eriks kalender på laptoppen hans. Martin havde givet mig passordene. 3 dage før de døde, havde Erik et aftale planlagt. Det stod bare mødte Oslo med et klokkeslæt. Ingen andre detaljer. Oslo. Det var der den mystiske telefonsamtalen kom fra. Akkurat. Jeg fortsatte at scrolle og se på dette. 2 uger før det sendte Rebecca en e-post til nogen. Adressen var bare en række tal, da det stod, vi må diskutere tilbuddet dit. Ikke komfortabel med at gå videre. Nogen svarede, tiden render ud. Andre er interesseret. Dr. Mortensen dukkede op i døråbningen. Elisabeth, vi har et problem. En af vores medicinleverandører ringte netop. Han vil ikke levere mere. Siger det er for risikabelt med Erik borte. Hvilken medicin? Hovedkomponenten i vores behandlingsprotokol. Uden den kan vi ikke fortsætte terapien for nogen af barna. Hvor lang tid har vi? Nåværende forsyning vil vare kanskje 2 uger. Efter det, han fuldførte ikke. Dr. Gregersens telefon summede. Hun så på skærmen og blev blæk. Elisabeth, du må se dette. Hun viste mig en tekstmelding fra et ukendt nummer. Vi ved om barna. Vi ved, hvad dere gør. Dere har 48 timer til at stænge ned og evakuere. Ellers varsler vi myndighederne. Dette er deres eneste advarsel. Jeg stirrede på meldingen. Når kom denne? Akkurat nu. Men den er ikke sendt til mit vanlige nummer. Den er sendt til nødtelefonen Erik satte op. Den som bare teammedlemmer og familier skal vide om. Nogen på indsiden? Spurgte Dr. Mortensen. Eller nogen som fik tilgang til Eriks filer. Jeg rejste mig, tankene raste. Vi må flytte barna i nat. Flytte dem hvor? Spurgte Dr. Gregersen. Dette er det eneste anlægget vi har. Der finder vi et andet. For hvis nogen truer med at afsløre os, ved de hvor vi er. Og hvis de ved hvor vi er ikke barna trygge. Elisabeth, sagde Dr. Mortensen sagte. Hvis vi flytter barna, trænger vi et sted at tage dem. Et sted med medicinsk udstyr. Et sikkert sted. Et sted, som ikke vil vække mistanke. Det eksisterer ikke. Der skaber vi det. Jeg så ud mod havet, mod huset sønnen min havde bygget, mod arven han havde efterladt mig. 4 barn ovenpå, som var afhængige af os. 4 familier, som ikke havde noget andet sted at gå. Og nogen derude, som så på, truet, muligens ansvarlig for min søns død. Eriks stemme gav ekko i mindet mit. Valget er dit, mamma. Vi stænger ikke ned, sagde jeg. Og vi løber ikke. Men vi må vide, hvem som truer os og hvorfor. Dr. Gregersen, kan du spore den tekstmelding? Jeg kan prøve. Gør det. Dr. Mortensen, kontakt hvert teammedlem. Find ud om nogen har blivet kontaktet, truet, tilbudt penge for at informere. Nogen ved for mye. Og jeg vil vide, hvordan. Og du? Spurgte Dr. Mortensen. Jeg drar til Oslo. Jeg skal finde ud, hvem sønnen min mødte med 3 dage før han døde. Jeg greb nøglerne mine og gik mod døren. Bak mig råbte Dr. Gregersen. Elisabeth, vent. Du ved ikke, hvad du går ind i. Jeg snudede mig. Nej, men jeg ved, hvad jeg beskytter, og det er nok. Morgensolen steg over Skagerrak, da jeg kørte bort fra huset,
og Etterlot Barna og familierne deres, på vej mod svar, jeg ikke var sikker på, at jeg ville finde. Men det var ingen vej tilbage nå. Adressen i Eriks kalender førte mig til et glastårn i Bjørvika i Oslo. Ikke noget firmanavn opført, bare suite 1847. Jeg satte i bilen min over gaten i 20 minutter, så på folk komme og gå, og prøvede at samle mod. Til slut krydsede jeg gaten og gik ind i lobbyen. Bygningens oversigt viste, at suite 1840 tilhørte Meridians strategiske partnere. Navnet betød ingenting for mig. Hejsen åbnede se til en etage med stille, dyre kontorer. Meridians suite havde frostede glasdøre og et receptionsområde designet for åskramme. Alt i marmor og krom og ukomfortable moderne møbler. Kan jeg hjælpe dig? Receptionisten var ung, polert, og så på mig på den måde, folk ser på forvildede turister. Jeg er her angående et møde, som fandt sted for 3 uger siden. Sønnen min, Erik Hagen, mødte nogen fra dette kontoret. Udtrykket hendes ændret sag ikke. Beklager, jeg har ingen information om det. Har du en aftale? Nej, men da kan jeg ikke hjælpe dig. Hvis du ønsker at aftale et møde med en af vores konsulenter, kan jeg tage informationen din. Hvad gør Meridians strategiske partnere? Vi tilbyder forretningsrådgivning til helseorganisationer. Svaret var glat, no. Nå, hvis du vil undskylde mig. Sønnen min er død. Ordene kom hardere ud, end jeg havde tænkt. Han mødte nogen her 3 dage, før han døde i en ulykke, som ser mindre og mindre tilfældig ud. Så enten fortæller du mig, hvem han mødte, eller så begynder jeg at ringe til hver eneste reporter i denne byen om, hvordan et konsulentfirma kan være knyttet til hans død. Receptionistens professionelle maske glap et øjeblik. Venligst vent her. Hun forsvandt gennem en dør bag skrivebordet sit. Jeg stod i receptionsområdet, hjertet hamrede, og lurte på, om jeg netop havde gjort en forfærdelig fejl. 5 minutter senere kom en mand ud. Midt i 50'erne, dyr dress, den typen ansigt, som havde brugt år på at lære sig og ikke afsløre noget. Fru Hagen, jeg er Richard Kvarme, seniorpartner. Vær så snil. Kom ind på kontoret, Matt. Kontoret hans havde udsigt over byen, bare vinduer og magt. Han pegte på en stol, men blev stående selv. Et subtilt dominansspil. Jeg er vældig lei mig for din søn, sagde han. Erik var en brilliant mand. Du kendte ham. Vi mødtes en gang for 3 uger siden, som du sagde. Han kom for at diskutere et forretningsforslag. Hvad slags forslag? Kvarme gik til skrivebordet sit, tog op en mappe, lad den ned igen uden at åbne den. Fru Hagen, før vi fortsætter, må jeg forstå, hvad du ved om din søns arbejde. Jeg ved, at han behandlede barn med kræft. Jeg ved, at han gjorde det uden for officielle kanaler, og jeg ved, at nogen truer med at afsløre operationen. Kvarmes øjenbryn hævede sig lidt. Du er bemærkelsesværdig godt informeret. Jeg er hans mor, og jeg ejer ejendommen nu. Så fortæl mig, hvad han ville have fra dig. Kvarme satte sig endelig ned og flettede fingrene. Erik kom til os, fordi Meridian specialiserer sig på at bringe eksperimentelle medicinske behandlinger ind i mainstream-kanaler. Vi jobber med lægemiddelselskaber, sygehus, regulatoriske organer. Vi navigerer gennem Lægemiddelverkets godkendelsesproces, sikrer finansiering, administrerer kliniske studier. Erik ønskede at legitimere sin behandlingsprotokol. Han ville gå offentlig. Ikke akkurat. Han ønskede beskyttelse. Han vidste, at det han gjorde var juridisk tvivlsomt, men han troede behandlingen hans virkede. Han ønskede vor hjælp til at få den godkendt slik, at han kunne fortsætte at behandle barn uden frygt for retsforfølgelse. Hvad sagde du til ham? Jeg sagde til ham, at det ville blive dyrt og tidkrævende. Kliniske studier alene ville koste millioner og tage år. Godkendingsprocessen er bevidst træg. I løbet af den tiden måtte han slutte at behandle patienter eller risikere straffeforfølgelse, hvis vi gik offentlig og myndighederne begyndte at efterforske hans tidligere aktiviteter. Han må have hatet det. Det gjorde han. Han sagde, at barn døde, mens vi flyttede papirer. At systemet vort prioriterede profit over liv. Kvarme smilte tyndt. Han tog ikke fejl. Så hvorfor fortæller du mig dette? Fordi jeg vil give dig det samme tilbud.
Din søns behandlingsprotokol har potentiale. Reelt potentiale. Hvis du vil jobbe med os, kan vi legitimere operationen, beskytte dig juridisk og potentielt hjælpe tusindvis af barn i stedet for bare dusinvis. Det hørtes perfekt ud. For perfekt. Hvad er hakken? Ingen hakke. Vi ville strukturere det som et partnerskab. Du giver protokollen og dataene. Vi giver regulatorisk ekspertise og finansiering. Til slut, hvis godkending fra Lægemiddelverket kommer, vil vi licensiere behandlingen til lægemiddelselskaber. Alle tjener på det, alle er beskyttet, og barne, som for tiden er i behandling, måtte overføres til konventionel behandling under godkendingsprocessen. Vi kan ikke have aktive patienter i et usanktioneret anlæg, mens vi søger godkending. Det ville undergrave hele søgnaden. Der var det. Du vil, at jeg skal stænge anlægget midlertidigt, til vi navigerer den regulatoriske processen. Barn vil dø. Nogen barn kan dø, korrigerer det Kvamme. Men tusindvis flere kan leve, når behandlingen er godkendt og tilgængelig over hele landet. Er ikke det værd offeret? Jeg rejste mig. Sønnen min sagde nej til dig, gjorde han ikke? Han trængte tid til at tænke på det. Han sagde nej, gentog jeg. Og 3 dage senere var han død. Kvammes udtryk hartnede. Fru Hagen, jeg forstår din sorg, men det er en alvorlig anklage. Det er ikke en anklage. Det er en observation. Jeg gik mod døren. Tak for tiden din. Elisabeth, kan jeg kalde dig Elisabeth? Tænk på, hvad du beskytter. En håndfuld barn i et ulovligt anlæg kontra en behandling, som kan være tilgængelig på alle barnesygehus i Norge. Sønnen din var forfølelsesladet til at se det store billede. Jeg håber, du ikke er det. Jeg drog uten at svare. I hejsen skal hændene mine så ilde, at jeg måtte gribe rækværket. Kvammes tilbud hørtes legitimt ud, til og med altruistisk. Men noget med det føltes galt. Timingen presset, måden han affejede 4 barns liv som acceptable tab. Jeg var halvvejs tilbage til Sørlandet, da Dr. Gregersen ringte. Elisabeth, hvor er du? På vej tilbage. Jeg fandt ud, hvem Erik mødte med. Jeg skal forklare, når jeg kommer dit. Du må komme fort. Vi har en situation. Magen min vrængte se. Barna? Barna har det bra. Men Julie Revheim, Martines mor, hun siger, vi må dra. Hun fik en telefon fra eksmanden sin. Han truer med at rapportere os til barneværnet, hvis hun ikke henter Martine hjem umiddelbart. På hvilket grundlag? Han hævder, hun udsætter Martine for fare ved at holde hende i et ulicenseret medicinsk anlæg. Siger, han har konsulteret med advokater, at han kan få fuld omsorgsret baseret på dette. Hvordan fandt han ud det? Det er det, vi prøver at finde ud. Julie sværger, at hun ikke fortalte ham det. Han har ikke været involveret i Martines liv på 2 år. Pludselig ringer han, truer, opfører sig som årets bekymrede far. Nogen har kommet til ham, siger. Nogen har fortalt ham, hvor han kan finde presmiddel. Det er det, vi også tror. Men Elisabeth, hvis han følger op, hvis barneværnet dukker op, kan vi ikke skjule 4 barn. Anlægget vil blive afsløret. De andre familierne vil få panik. Alt vil rakne. Jeg er 2 timer unna. Kan du holde Julie rolig, til jeg kommer dit? Jeg kan prøve. Men hun er livræd for at miste Martine. Sig til hende, at jeg kommer. Sig til hende, at vi skal ordne dette. Jeg trykkede hardere på gaspedalen, og så speedometeret stige. Telefonen min ringte igen. Martin Gjerde. Denne gangen Elisabeth. Jeg modtog netop en vældig mærkelig telefonsamtale. En mand, som hævdede at være fra Helsetilsynet, spurgte om en ejendom, du nylig arvede i Sørlands Skærgården. Specifikt spurgte han, om det havde blivet overført medicinsk udstyr eller forsyninger med ejendommen. Hvad sagde du til ham? At jeg ikke kunne diskutere klientsager. Men Elisabeth, dette er ikke bra. Helsetilsynet gør ikke uformelle henvendelser. De efterforsker baseret på formelle klager. Nogen har sendt ind en klage, eller nogen vil, at vi skal tro, de har gjort det. Nummeret, han ringte fra. Jeg prøvede at ringe tilbage, frakoblet, akkurat som den samtalen fra Helsetilsynet. Flere kontantkorttelefoner. Flere usporbare trusler. Martin, jeg trænger, at du undersøger noget. Et selskab kaldt Meridian Strategiske Partnere i Oslo. Find ud, hvem som ejer det, hvem som finansierer det,
hvad deres virkelige virksomhed er. Hvorfor? Fordi jeg tror, de er knyttet til Eriks død, og jeg tror, de eskalerer. Tilbage ved huset fandt jeg Julie Revheim i tårer, med Martine som klamrede sig til hende. Dr. Gregersen og Dr. Mortensen stod i nærheden og så hjælpeløse ud. Han siger, han vil have politiet her i morgen, holket Julie. Han siger, Martine har blivet kidnappet, at jeg er involveret i medicinsk svindel. Han har søgt om midlertidig omsorg. Jeg knælte ved Martines seng. Den lille jenta så livrede ud. Hendes bedring de sidste ugerne virkede pludselig skør i møde med denne nye truslen. Julie, se på mig, sagde jeg bestemt. Er eksmanden din typen, som pludselig udvikler forældreansvar? Nej, han forlod os, da Martine blev diagnostiseret, så han ikke orkede det. Jeg har ikke hørt fra ham på 2 år, bortset fra krav om at afslutte barnebidraget. Så, nogen overbeviste ham om, at dette var en mulighed. Penge kanskje, eller et presmiddel for noget andet, han vil have. Men timingen, ret efter truslene, ret efter mit besøg i Oslo, det er ikke tilfældigt. Hvad gør vi? Vi synes af bløffen hans. Hvis han søger om midlertidig omsorg, må han specificere grundlaget. Han må indrømme, at han ved, at Martine er her. Noget, som betyder, at han indrømmer, at han har blivet informeret om et ulovligt medicinsk anlæg og ikke rapporterede det umiddelbart. Det gør ham medskyldig. Dr. Mortensen rynkede panden. Det er risikabelt. Hvis det går til retten, det vil ikke gå til retten, for jeg skal ringe ham akkurat nu og forklare nøjagtigt, hvad han har rodet sig bort i. Julie gav mig nummeret med skælvende hænder. Jeg ringte og satte telefonen på højttaler. En mand svarede på andre ring. Ja, herr Revheim. Mit navn er Elisabeth Hagen. Jeg ejer ejendommen, der datteren din for tiden opholder sig i. Det ulovlige sygehuset. Jeg ved alt om det. Du kommer til at havne i fængsel, dame. Kanskje. Men lad mig forklare, hvad som sker før det. Når du sender ind omsorgssøgnaden din, må du fremlægge bevis for Martines opholdssted. Det beviset blev givet til dig af nogen. Lad os kalde dem en tredje part. Advokaten din må afsløre, hvordan du fik denne informationen. Blev den indhentet lovlig? Kan denne tredjeparten vidne uden at inkriminere sig selv? Har du vurderet, at du kan være en del af en konspiration for at afsløre et medicinsk anlæg? Noget, som kan gøre dig strafferetsligt ansvarlig? Stilhed. Videre, fortsatte jeg. Martines medicinske journaler vil blive en del af omsorgssagen. Disse journalerne vil vise, at hun var døende, da hun ankom her for 3 måneder siden. De vil vise, at hun nu bliver bedre. En dommer vil ønske at vide, hvorfor du prøver at fjerne hende fra en behandling, som virker. Kan det være, at du bliver betalt for at gøre det? Det bliver jeg ikke. Ingen betaler mig for noget. Så hvorfor nu? Hvorfor? 1 og 2 år med at forlade datteren din. Bryder du dig pludselig om hendes medicinske behandling? Mere stilhed. Så, nogen ringte mig. Sagde Julie havde Martine i et eller andet kvaksalveranlæg. Sagde jeg burde vide det. Hvem ringte dig? Jeg ved ikke. Skjult nummer. De sagde, at hvis jeg ikke gjorde noget, hvis Martine døde på det stedet, ville jeg være ansvarlig. Og de foreslog at søge om omsorg. De sagde, det var den eneste måden at beskytte hende på. Herr Revheim, du bliver manipuleret. Nogen bruger dig for at stinge dette anlægget. Hvis du fortsætter med denne omsorgssøgnaden, vil du tabe. Du vil udsætte dig selv for juridisk ansvar. Men hvis du ringer advokaten din akkurat nu og trækker søgnaden og hævder, at du handlede på falsk information, ender dette stille. Hvorfor skulle jeg stole på dig? Fordi Martine bliver bedre. Fordi Julie har været en bedre forælder, end nogen af os nogen gang kunne været. Og fordi den, som ringte dig, ikke bryr sig om datteren din, de bryr sig om at stænge os ned. Ikke lad dem bruge dig. En lang pause. Jeg må tænke. Du har til i morgen tidlig. Det går jeg selv til politiet og anmelder, at nogen bruger trakassering og falske anklager for at forstyrre medicinsk behandling. Jeg vil give dem alt. De mystiske telefonsamtalerne, truslerne, din pludselige involvering. Lad dem spore alt tilbage til den, som står bag dette. Jeg lader på. Julie stirrede på mig. Vil det fungere? Jeg ved ikke, men vi har netop synset nogens bløff.
Nå, får vi se, hvordan de responderer. Dr. Gregersens telefon summede. Hun så på skærmen, og ansigtet hendes blev hvidt. Elisabeth, du må se dette nu. Hun viste mig en e-post sendt fra en anonym konto til alle medlemmerne af teamet vort samtidig. Dere fik advarslen deres. Siden dere valgte at ignorere den, går vi videre. Helsetilsynet vil modtage en fuld rapport i morgen tidlig, som detaljerer ulicenseret medicinsk aktivitet på ejendommen i Sørlandsskærgården. Kripos vil modtage information om ulovlig anskaffelse af mediciner. Lokalt politi vil blive informeret om bekymringer for barnevern. Inden denne tiden i morgen vil Elisabeth Hagen være under arrest. Barna vil være i statens varetægt, og denne ulovlige operation vil blive permanent stængt. Dere kan ikke stoppe dette. Dere skulle have taget aftalen. Dr. Mortensen læste over skulderen min. Aftalen? De mener Meridian. Kvarme, sagde jeg stille. Han gav tilbuddet i morges. Da jeg nægtede, aktiverede han plan B. Hvad gør vi? Spurgte Dr. Gregersen. Hvis de rapporterer i morgen, så rapporterer vi i kvæld. Først. Jeg trak frem telefonen min. Vi dokumenterer alt. Hver behandling. Hver succes. Hvert barn, vi har hjulpet. Vi kommer i forkøbet af narrativet. Elisabeth. Hvis vi går offentligt, bliver vi arresteret, sagde Dr. Mortensen. Alle sammen. Kanske. Eller kanske. Hvis vi fortæller historien rigtigt. Hvis vi viser, hvad Erik opnåede. Hvis vi gør det om barna i stedet for de juridiske teknikaliteterne, kanske opinionen beskytter os længe nok til, at det betyder noget. Det er en enorm chance at tage, sagde Dr. Gregersen. Det er det også at ikke gøre noget. Jeg så rundt på ansigterne til teamet mit, redde, udmattede, men fortsat bestemte. Erik og Rebecca bygde ikke dette stedet ved at spille trygt. De bygde det ved at tro, at nogen barns liv betyder mere end bureaukratiske regler. Jeg lader ikke arbejdet deres ende, fordi nogen vil tjene penge på det. Jeg fandt frem kontaktene mine og nummeret til den ene journalisten, jeg havde mødt for mange år siden. En, som havde skrevet sympatisk om Idas sag. Katrine, dette er Elisabeth Hagen. Jeg har en historie til dig. En stor en. Men jeg trænger, at den publiceres i morgen tidlig, før nogen andre kan kontrollere narrativet. Hvor stor? Stor nok til at ændre, hvordan vi behandler barnekræft i dette landet. Stor nok til, at folk vil prøve at stoppe dig fra at publicere den. Er du interesseret? En pause. Jeg lytter. Bra, for jeg skal fortælle dig om et hemmeligt sygehus, drevet af 2 lejere, som døde under mistænkelige omstændigheder, som har reddet barns liv i 5 år, mens lejemiddelselskaber og føderale bureauer så en anden vej. Jeg snakkede i en time og lagde frem alt. Da jeg var færdig, var Katrine stille et langt øjeblik. Elisabeth, hvis jeg publicerer dette, bliver du arresteret. Jeg ved. Du kan miste alt. Jeg har allerede mistet sønnen min. Jeg mister ikke arven hans også. Greit. Send mig alt du har. Jeg skal have det klart til i morgen tidlig. Jeg lagde på og så på Dr. Gregersen og Dr. Mortensen. I morgen forandres alt. I kvæld får vi hvert eneste bevis, vi har i hænderne på Katrine. Hver succeshistorie, hver behandlingsjournal, hvert barn, vi har reddet. Hvis de skal stænge os ned, skal de gøre det foran hele verden. Og barna? Spurgte Julie stille. Hvad sker med dem? Jeg så på Martine, som sov fredelig i sengen sin, med moren, som holdt hånden hendes. Det, sagde jeg, afhænger af, hvad verden bestemmer, at vi fortjener. Katrines artikel blev publiceret kl. 06:00 på Aftenpostens netside. Overskriften: Hemmelig sygehus reddede døende barn, mens systemet svigtede dem. Så døde grundlæggerne på mystisk vis. Kl. 07:00 ringte telefonen min i et kør. Den første samtalen var fra Martin Gjerde. Elisabeth, hvad har du gjort? Det jeg måtte gøre. Har du læst den? Alle læser den. Den trender allerede på sociale medier. Men Elisabeth, du har malet en blink på ryggen din. Helsetilsynet vil ikke have noget andet valg end at efterforske noget. Kripos, Lægemiddelverket, de vil alle komme. Lad dem komme. I det mindste vil verden nå hvorfor. Den andre samtalen var fra et nummer, jeg ikke genkendte. Fru Hagen,
Dette er etterforsker Tornes fra Kripos. Vi må snakke med dig om påstander om ulovlig anskaffelse af mediciner og ulicenseret medicinsk praksis. Jeg snakker gerne med DR. Jeg har ingenting at skjule. Vi sender etterforskere til ejendommen i Sørlands Skærgården i morges. Jeg trænger, at du bliver der og sikrer, at ingen bevis bliver ødelagt. De eneste bevisene her er barn, som bliver bedre. Kom og se selv. Jeg lagde på og fandt Dr. Gregersen og Dr. Mortensen på køkkenet. Begge så på telefonerne sine med udtryk af blandet skræk og forbavselse. Vi er den næst mest populære sagen på Twitter, sagde Dr. Gregersen. Ret efter en eller anden kendisskilsmisse. Folk kalder os helter. De kalder os også kriminelle. Tjek e-posten din, sagde Dr. Mortensen dystert. Helsetilsynet har sendt formelle varsler. Vi er alle under etterforskning. De har suspenderet lejelicensen min i påvente af en genomgang. Klaras også. Hvor raskt handlede de på det? Spurgte jeg. E-posten er tidsstemplet 0517. Før artiklen engang blev publiceret. Dr. Mortensens kæve strammede sig. De havde disse varslene forberedt på forhånd. De ventede. Meridian, sagde jeg. De bad helsetilsynet om at have alt klart. Artiklen udløste bare fælden, de allerede havde sat. Telefonen min ringte igen. Richard Kvammes navn dukkede op på skærmen. Jeg svarede på højttaler. Herr Kvamme. Elisabeth, du har gjort en forfærdelig fejl. Har jeg. For der jeg står, ved verden nå, hvad sønnen min opnåede. De ved, at barn er i live på grund af ham. Det er ikke en fejl. Det er hans arv. Hans arv kommer til at være som en kriminel, som udsatte barn for fare med ugodkendte behandlinger. Tror du, publikum vil huske din rørende historie efter, at helsetilsynet har offentliggjort sin fund? Efter at Kripos arresterer dig? Efter at barnet bliver fjernet fra din omsorg, og medierne rapporterer, at de var ofre for medicinsk svindel? Er det din plan? Kontrollere modfortællingen. Det er ikke en plan. Det er virkelighed. Du kunne have beskyttelse, legitimitet, en vej fremover. I stedet valgte du et offentligt skuespil. Når vil du møde konsekvenserne? Vi får se. Jeg lader på. Men ordene hans hjemsøgte mig. Han havde ret i én ting. At gå offentlig havde startet en kamp, jeg ikke var sikker på, at jeg kunne vinde. Helsetilsynet, Kripos, regulatoriske bureauer, de havde alle loven på sin side. Jeg havde en avisartikel og offentlig sympati. Ville det være nok? Julie dukkede op i døråbningen med Martine i armene. Den lille Jenta så red ud. Fru Hagen, det er folk udenfor, med kameraer. Jeg så ud af vinduet. 3 nyhedsbiler stod parket på vejen. Reportere satte op udstyr. I løbet af den sidste timen havde vi gået fra hemmelighed til skuespil. Bliv inde med Martine, sagde jeg til Julie. Ikke snak med nogen endnu. Lad mig håndtere dette. Jeg gik udenfor til en spærreld af spørgsmål. Fru Hagen, er det sandt, at du driver et ulicenseret sygehus? Hvor mange barn er for tiden i din omsorg? Vidste du, at din søns aktiviteter var ulovlige? Jeg hævede hånden for stilhed. Jeg vil give en udtalelse, så beder jeg der om at dra. Det er 4 barn inde i dette huset, som kæmper for livet. De kom hit efter, at det konventionelle medicinske systemet gav op på dem. Min søn og svigerdatter udviklede en behandlingsprotokol, som hjalp mere end 60 barn over 5 år. Ja, den opererede uden for officielle kanaler. Ja, det gør det juridisk kompliceret. Men barna, som overlevede, som er i live akkurat nu på grund af dette stedet, de bryr sig ikke om juridiske teknikaliteter. Familierne deres bryr sig ikke. De bryr sig om håb. Det var det, Erik og Rebecca gav dem. Det er det, jeg prøver at beskytte. Siger du, at det medicinske etablissementet svigtede disse barna? Jeg siger, at systemet har hul. Barn falder gennem dem. Sønnen min prøvede at fange dem. Helsetilsynet siger, du udsætter barn for fare med uprøvede behandlinger. Helsetilsynet har aldrig besøgt dette anlægget. De har aldrig undersøgt disse barna. De har aldrig set på vores succesrater. Når de gør det, tror jeg, de vil finde, at det vi gør her virker. Hvis det er ulovligt at redde barns liv, må loven ændres. Jeg snudede mig og gik ind igen. Bak mig råbte reporter flere spørgsmål, men jeg lukkede døren for dem. Dr. Gregersen så på fra vinduet.
Det var enten vældig modigt eller vældig dumt, sandsynligvis begge deler. Hvad er situationen med de andre familierne? Marcus' far vil hente ham. Han er red for juridiske konsekvenser. Thomas' mor bliver, men hun er livred. Lillys forældre har ikke bestemt se endnu. Vi fragmenteres, sagde Dr. Mortensen. Akkurat det de ønskede. Splitte os. Skræmme familierne. Få alle til at spre se, før vi kan stable et forsvar på benene. Telefonen min ringte igen. Denne gang var det datteren min, Rachel, som ringte fra Bæren. Mamma, hvad i al verden er det, som sker? Jeg ser ansigtet dit overalt på nyhederne. Noget om et ulovligt sygehus. Rachel, jeg kan forklare. Du arvede Eriks hus for en uge siden, og nu driver du en slags undergrundskræftklinik. Har du mistet forstanden? Broren din reddede barns liv. Broren min er død, og nu kommer du til at ende op i fængsel, fordi du ikke kan give slip på, hvad en galskab han holdt på med. Mamma, du er 63 år gammel. Du burde pensionere dig, ikke blive arresteret for medicinsk svindel. Disse barne trænger hjælp. Disse barne har forældre. Lad dem tage sine egne afgørelser. Du trænger ikke redde alle, specielt ikke når det betyder at ødelægge dig selv. Rachel, jeg kommer ned dit i kveld, og vi skal finde ud, hvordan vi kan få dig ud af dette rodet, før det er for sent. Hun lagde på, før jeg rak at argumentere. Familieproblemer? Spurgte Dr. Gregersen forsigtigt. Datteren min tror jeg har mistet forstanden. Har du det? Jeg så på hende. Denne modige kvinde, som havde risikeret karrieren sin for at jobbe her. Som havde fået licensen suspenderet og sandsynligvis ødelagt sin professionelle fremtid. Alt for at behandle barn, ingen andre ville hjælpe. Sandsynligvis, indrømmede jeg, men jeg er i godt selskab. Kripos ankom ved middagstid. 3 efterforskere ledet af efterforsker Tornes. En kvinde i 40'erne med skarpe øjne og en no-nonsense holdning. Fru Hahn, vi har en ransakingsordre for disse lokalene og for at beslaglægge alt medicinsk udstyr, mediciner og patientjournaler. Har der en ordre for at snakke med barna, for at se, hvad sønnen min opnåede? Det er ikke slik, dette fungerer. Lad mig vise dig alligevel. Jeg førte dem ovenpå, til da Martine læste en bog, og så sundere ud, end hun havde gjort på måneder. Dette er Martine. For 3 måneder siden var hun døende. Sygehuset hende sendte hende hjem med hospice-instruktioner. Se på hende nu. Efterforsker Tornes så på Martine. Udtrykket hendes var nøje neutralt. Fru Hagen, jeg er ikke her for at evaluere medicinske resultater. Jeg er her for at efterforske føderale forbrydelser. Hvilke forbrydelser specifikt? Ulicenseret medicinsk praksis. Ulovlig anskaffelse af kontrollerede stoffer. Muligens postsvindel og bedrageri relateret til, hvordan der har skaffet medicinske forsyninger. Og potentielt uagtsomt drab, hvis vi finder ud, at behandlingen deres har skadet nogen. Uagtsomt drab. Hvert barn her blev bedre. Det er op til medicinske eksperter at afgøre, ikke dig. Hun gav tegn til sine medefterforskere. Begynd at dokumentere alt. Jeg vil have fotografier, udstyr, serienumre, fuldstændig medicininventar. De jobbede i 3 timer med at katalogisere alt. Jeg så den pakke og mærke udstyr, Erik havde nøje valgt ud. Mediciner, han havde skaffet gennem uofficielle kanaler. Journaler, han havde omhyggeligt vedligeholdt. De demonterede livsværket hans bit for bit. Da de endelig drog, tog de med C12 æsker med bevis og gav mig en stævning til at møde for en føderal storjury. Ikke forladt landet, sagde efterforsker Tornes ved døren. Og fru Hagen, skaff dig en advokat, en god en. Efter at de drog, fandt jeg Dr. Mortensen på Eriks kontor, der han stirrede på de tomme hyldene, hvor journalene havde været. De tog alt, sagde han stille. Alle dataene vore, alle bevisene vore på hvad som virker. Hvordan skal vi fortsætte behandlingen uden tilgang til vores egne protokoller? Vi husker, sagde jeg. Du og Dr. Gregersen kender disse behandlingene. Der har administreret dem i årevis. Kundskaben er i hovedene deres, ikke i de eskene. Men medicinerne, de tog næsten hele forsyningen vor. Vi kan strække det, som er færdiglaget i omtrent 3 dage for barna, som er i behandling nu. Efter det finder vi mere.
Vi kontakter Eriks leverandører. Vi bruger netværket hans. Vi, Elisabeth, Dr. Mortensen snudde sig mod mig. Eriks leverandører er borte. Jeg har prøvet hele dagen. De er allerede. Alle nægter at jobbe med os nå, som dette er offentlig. Vi er alene. Realiteten i situationen var traf mig. Da, vi havde barn, som var afhængige af os, men ingen medicin. Vi havde medicinsk kunskap, men ingen licens til at praktisere. Vi havde offentlig opmærksomhed, men den gjorde os til målskiver snarere end helter. Telefonen min summede med en tekstmelding fra et ukendt nummer. Tjek bankkontoene dine. Jeg åbnede bankappen min og frøs. Kontoene mine var frosset. Alle sammen. En melding forklarede. Kontor under efterforskning for hvidvasking af penge og svindel. De kutter af finansieringen hvor, sagde jeg højt. De sørger for, at vi ikke kan købe forsyninger selv, om vi fandt leverandører. Dr. Gregersen dukkede op i døråbningen. Elisabeth, Markus' far, tog ham netop, pakket sammen og drog. Han sagde, han ikke kan risikere, at barneværnet tager omsorgen. Kan ikke risikere juridisk ansvar. Han takkede os, men han beskytter familien sin. Jeg forstår. Det efterlader 3 barn. Og Thomas' mor spurgte mig netop, hvor længe vi kan garantere medicin. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige til hende. Jeg gik til vinduet med udsigt over havet. Nede i bakken kunne jeg se reportere, som fortsat campede, ventede på sin næste historie. Et sted derude så Richard Kvamme på dette udfolde sig, sandsynligvis fornøjet med, hvor raskt vi kollapsede. Bak mig ringte telefonen min igen. Rachel, denne gangen. Mamma, jeg har snakket med advokater. De siger, du må stænge dette ned umiddelbart, samarbejde fuldt ud med efterforskerne, og distancere dig fra alt Erik holdt på med. Hvis du gør det, kan de reducere sigtelserne. Du kan undgå fængsel. Og Barna er ikke dit ansvar. Forældrene deres kan tage dem til ægte sygehus, der de bliver sendt hjem for at dø, akkurat som før. Kanskje, men det er ikke dit valg at tage. Mamma, vær så snil. Jeg kan ikke miste dig også. Ikke efter Erik. Vær så snil. Bare lad dette gå. Jeg lukkede øjnene. Datteren min havde ret. Dette ødelagde mig. Kontoene mine var frosset. Friheden min var truet. Og jeg risikerede alt for barn, jeg havde tjent i mindre end en uge. Men jeg så stadig Martines ansigt for mig. Morten hun smilte på, da hun snakkede om tegningene sine. Håbede i Julies øjne, da hun så på datteren sin og så en fremtid i stedet for en slut. Jeg kan ikke, sagde jeg til Rachel. Jeg er leg for det, men jeg kan ikke. Der er du på egen hånd. Jeg ser ikke på, at du kaster bort livet dit for dette. Hun lagde på. Dr. Gregersen lagde en hånd på skulderen min. Hun vil komme rundt. Kanskje hun har ret, og jeg er dum. Dumt ville være at give op nå. Vi er ikke slået endnu. Men vi tabte. Jeg kunne føle det. Hver time bragte nyt pres. Juridisk, økonomisk, personlig. Meridian var god på dette. Jeg indså, at de ikke bare truede direkte. De klemte fra alle vinkler, til det ikke var noget igen at kæmpe med. Ved middagstid ringte Martin Gjerde. Elisabeth, jeg må sige op som din advokat. Hvorfor? Fordi advokatforeningen netop åbnede en etisk efterforskning mod mig. Nogen har sendt ind en klage, som siger, at jeg hjalp dig med at etablere en ulovlig medicinsk operation, at jeg vidste om Eriks aktiviteter, og undlod at rapportere dem. Det er grundløst, men at forsvare mig mod det vil koste mig måneder og tusindvis i advokathonorarer. Jeg beklager, men jeg har ikke råd til at være associeret med denne sagen. Jeg forstår. Tak for, at du er ærlig, Elisabeth. For hvad det er værd. Det du gør er ekstraordinært, men nogle gange er ikke ekstraordinært nok. Efter at han lagde på, satte jeg i det tomme kontoret, omgivet af spøgelset af min søns arbejde, og lurte på, om han havde følt det slik i sine sidste dage, omringet af fiender, tom for alternativer, og så alt han havde bygget begynde at smuldre. Var det derfor, han havde dratt ud på båden den dagen? Havde han flygtet fra det samme presset, den samme klemme? Eller havde han løbt mod noget, et møde,
En konfrontation. Et sidste desperat forsøg på at beskytte det, han havde bygget. Dr. Mortensen fandt mig en time senere, fortsat siddende i mørket. Elisabeth, vi må tage en afgørelse. Thomas' mor vil dra. Hun er red for, hvad som sker, hvis hun bliver. Det ville efterlade bare Martine og Lily. Og uden mediciner, uden finansiering, uden juridisk beskyttelse, kan vi ikke fortsætte dette mye længere. Hvad er det, du siger? Jeg siger, at vi kanskje må acceptere nederlag, stænge ned på en værdig måde, få familierne i sikkerhed, og leve for at kæmpe en anden dag. Du kunne jobbe med at få Eriks protokoller godkendt gennem legitime kanaler. Slik Kvamme foreslog. Kvamme orkestrerede alt dette. Han dræbte sønnen min, og nu ødelægger han arbejdet hans. Du ved ikke det med sikkerhed. Jeg ved nok. Der må du bevise det. Men du kan ikke bevise noget, hvis du er i fængsel. Hvis barnet er spredt. Hvis vi alle er for ødelagte til at fortsætte. Nogle gange er retræt det smarte valget. Jeg ville argumentere, men da jeg så på hans udmattede ansigt, på ruinene af det vi havde prøvet at bygge, lurte jeg på, om han havde ret. Kanskje det var på tide at give slip. Der summede telefonen min en sidste gang. En e-post fra Katrine, journalisten. Elisabeth, du må se dette. Jeg har undersøgt Meridian. Du kommer ikke til at tro, hvad jeg fandt. Vedlægget var et selskabsregistreringsdokument. Hænderne mine skalp, da jeg læste det. Meridians strategiske partner var et datterselskab af Pharmacore Industrier, et af de største lægemiddelselskaberne i landet. Det samme selskabet, som producerede standard cellegiftmediciner brugt i barnekræftbehandling. Det samme selskabet, som ville tabe milliarder, hvis en billigere, mere effektiv alternativ behandling blev alment tilgængelig. Og administrerende direktør for Pharmacores onkologiafdeling. En mand ved navn Robert Gregersen, Dr. Clara Gregersens bror. Jeg så op på Dr. Mortensen. Vi er ikke færdige endnu. Vi har netop fundet beviset vort. Jeg stirrede på dokumentet på telefonskærmen min, læste det 3 gange for at være sikker på, at jeg forstod rigtigt. Så jeg på Dr. Mortensen. Hent Dr. Gregersen nu. Clara Gregersen kom inden minutter. Ansigtet hendes var præget af udmattelse. Hvad er det? Jeg gav hende telefonen min uden et ord, så øjnene hendes bevægede sig over skærmen, så forståelsen dæmrer, så ansigtet hendes blev blækt. Robert, hviskede hun. Broren min står bag dette. Du vidste ikke. Vi har ikke snakket sammen på 5 år. Ikke siden jeg forlod Pharmacore for at jobbe med Erik og Rebecca. Hun sank ned i en stol. Han var rasende, da jeg sagde op. Så jeg kastede bort karrieren min, at alternative behandlinger var pseudovidenskab. Men dette, at bruge Meridian til at ødelægge os, jeg havde aldrig forestillet mig det. Han har milliarder af grunder, sagde Dr. Mortensen stille. Hvis Eriks protokol havde blivet mainstream, ville den have gjort Pharmacores hele produktlinje for pædiatrisk onkologi overflødig. Så han dræbte dem. Ordene kom ud af munden min, rolige, sikre. Han fandt ud, hvad Erik gjorde. Tilbød ham en aftale gennem Meridian, og da Erik nægtede, fik han dem dræbt. Elisabeth. Det er... Dr. Gregersen stoppede. Det er mor. Vi trænger bevis. Der skaffer vi bevis. Jeg rejste mig. Tankene mine var pludselig klare. I dagesvis havde jeg reageret, forsvaret, kæmpet. Nå var det på tide at angribe. Katrines artikel fik opmærksomheden deres. Nu giver vi verden noget, de ikke kan ignorere. Vi beviser, at Pharmacore orkestrerede hele denne kampagne for at beskytte profitten sin. Hvordan? Spurgte Dr. Mortensen. Ved at få dem til at tilstå. I kveld. Jeg trak frem telefonen min og ringte Richard Kvammes nummer. Han svarede umiddelbart. Elisabeth, klar til at acceptere virkeligheden. Jeg er klar til at mødes i kveld. 8:00, dit kontor. En pause. Hvorfor den pludselige holdningsændring? Fordi du vinder. Kripos tok alt. Kontoene mine er frosset. Familier drar. Jeg kan ikke kæmpe længere. Du havde ret. Jeg skulle have taget aftalen, da jeg havde chancen. Og nå vil jeg vide, om nogen version af den aftalen fortsat eksisterer. Om det er en måde at redde noget fra denne katastrofen på. For at beskytte barna, som fortsat er her. Og kanskje fortsætte Eriks arbejde gennem legitime kanaler.
En ny pause. Jeg kunne næsten høre ham kalkulere. Veje om dette var ægte overgivelse eller en fælde. Kom alene, sagde han til slut. Ingen advokater, ingen reportere, ingen aflytting. Vi snakker. Aftalt. Jeg lagde på og så på Dr. Gregersen og Dr. Mortensen. Jeg drar ikke alene, og jeg skal definitivt have på mig en mikrofon. Dr. Gregersen ristede på hovedet. Elisabeth, dette er galskab. Hvis Kvamme er farlig nok til at have dræbt Erik, er han arrogant nok til at skryde af det, når han tror, han har vundet. Men som ham kan ikke modstå og forklare, hvor smarte de har været. Jeg tog frem Eriks laptop før Kripos raided. Tog du backup af nogen af patientfilene. Alt er på en kryptet skyserver. De tog de fysiske kopierne, men dataene eksisterer fortsat. Bra. Send mig tilgang. Jeg vil have hver succeshistorie, hvert behandlingsresultat, hvert bevis på, at Eriks protokol virker. Katrine kommer til at trænge det. Til hvad? Til historien, som publiceres i morgen tidlig, ret efter, at jeg får Kvammes tilståelse i kvæld. Klokken 19:30 stod jeg uden for glastårnet i Bjørvika. Dr. Mortensen satte i en bil over gaten og lyttede gennem mikrofonen, som var typet til brystet mit. Katrine var på en kaffebar 2 kvartaler under, klar til at publicere, hvad end vi spilte ind. Dr. Gregersen havde ønsket at være med, men jeg havde nægtet. Hvis broren hendes var involveret, trængte jeg hende borte fra denne konfrontationen. Nogle ting var for personlige. Jeg tog hejsen til 18. etage. Meridians kontor var mørke, bortset fra et enkelt lys i Kvammes hjørnekontor. Døren var ulåst. Han satte bag skrivebordet sit og så afslappet og selvsikker ud. Elisabeth, jeg er glad, du kom til fornuft. Fornuft eller bristepunktet. Jeg satte mig over for ham. Lad os ikke lade, som om dette er noget andet end et nederlag. Du ødelagde mig på mindre end en uge. Jeg gav dig alternativer. Du valgte dårligt. Jeg valgte min søns arv. Men jeg kan ikke hjælpe nogen fra fængsel. Og jeg kan ikke behandle barn uden ressourcer. Så her er jeg. Fortæl mig, hvad som sker nu. Kvamme lente se tilbage i stolen. Pharmacorp er forberedt på at tilbyde et generøst forlig. Vi vil etablere en stiftelse i Eriks navn for at studere behandlinger for barnekræft. Du vil blive kompenseret for ejendommen og udstyret. De nåværende barner i din omsorg vil blive overført til passende faciliteter. Du mener, de vil blive sendt hjem for at dø. De vil modtage den bedste konventionelle behandling, som er tilgængelig. Og i bytte vil du signere en omfattende tavshedserklæring. Du vil ikke diskutere Eriks protokoller. Du vil ikke give interviewer. Du vil ikke forfølge nogen retslige skridt relateret til hans død eller efterforskningen af dine aktiviteter. Hvor mye betaler Pharmacorp mig for at glemme, at sønnen min blev myrdet? Kvammes udtryk ændrede sig ikke, men noget flimrede i øjnene hans. Sønnen din døde i en båtulykke. Sønnen min døde 3 dage efter at have afslået tilbuddet dit. Sønnen min, som var livreddet for dårlig vejr, bestemte sig på en eller anden måde for at sejle ud i en storm. Min søn og svigerdatter, som havde blåmærker forenlige med reimer på kroppene sine. Jeg lente mig fremover. Fortæl mig, herr Kvamme, hvordan arrangerer Pharmacorp ulykker? Du er oprørt, i sorg, kommer medvilde anklager. Gør jeg? For det virker som om alle, som tror Pharmacorps profit, ender op med at have uheldige ulykker, eller pludselige efterforskninger, eller frosne bankkontorer. Jeg trak frem telefonen min og lagde den på skrivebordet hans. Jeg har dokumentation, selskabsregistreringer, som viser, at Meridian ejes af Pharmacorp. E-poster mellem dig og Robert Gregersen, som diskuterer Erik Hagen-problemet. Registreringer af betalinger gjort til Julie Revheims eksmand for at trakassere hende. Bevis for, at du koordinerede med Helsetilsynet og Kripos, før du gik offentlig. Det var en bløff. Jeg havde Katrines selskabsdokument og spekulationer, men ingenting andet konkret. Kvamme smilte. Du fisker. Hvis du havde ægte bevis, ville du gå til politiet, ikke kommet hit. Jeg kom hit, fordi jeg vil høre dig sige det. Jeg vil høre, hvordan du retfærdiggør at dræbe 2 mennesker, som reddede barns liv. Jeg dræbte ingen, men du ved, hvem som gjorde det.
Han rejste se og gik til vinduet og så ud på byens lys. Da han snakkede igen, var stemmen hans anderledes kaldere, mere ærlig. Sønnen din var et problem, Elisabeth. Et brillant, problem. Behandlingsprotokollen hans fungerede faktisk, noget som gjorde ham farlig. Har du nogen anelse om, hvor mye penge, som er investeret i nåværende behandlinger for barnekræft? Forskningen, patenterne, infrastrukturen, milliarder af kroner, tusindvis af jobber. En hel industri bygget på eksisterende protokoller. En industri, som svigter barn. En industri, som redder mange barn og indgår rimelige kompromiser for andre. Erik ville forstyrre det. Han ville bevise, at vores dyrebehandlinger var forældet, at hans lille operation kunne opnå bedre resultater for en brøkdel af kostnaden. Hvis det blev offentligt kendt, hvis protokollene hans spredte sig, ville det være katastrofalt for Pharmacors profit. For hele helsevæsenet. Tror du sygehus ville overleve, hvis billigere behandlinger blev tilgængelige? Tror du forsikringsselskaber ville fortsætte med dagens refusionssatser? Erik troede ikke bare et selskab. Han troede hele den økonomiske strukturen i norsk medicin. Så du dræbte ham. Kvamme snudede sig mod mig. Jeg tilbød ham en vej ud. Legitimere behandlingen, men sagte, gennem rigtige kanaler, som ville tage år, kanskje 10 år. Længe nok til at Pharmacor kunne udvikle konkurrencedygtige alternativer, til at industrien kunne tilpasse sig. Han nægtede. Så barn døde, mens vi spilte bedriftsspil. Han havde ret. Han var naiv. Og naiviteten hans ville koste folk levebrødet, destabilisere helsemarkeder, skabe kaos. Nogen måtte stoppe ham. Nogen, ikke du. Kvamme smilte. Ikke mig. Jeg er bare en konsulent, Elisabeth. Jeg identificerer problemer og koordinerer løsninger. Hvad Robert Gregersen gør med den informationen, hvilke ressourcer han bruger, hvilke tiltag han tager, det er ikke min bekymring. Robert Gregersen beordrede deres død. Robert Gregersen beskyttede selskabets interesser. Hvordan han valgte at gøre det. Kvamme trak på skuldrene. Båtulykken var uheldig, men den løste et problem. Jeg blev iskald over hele kroppen. Han havde netop bekræftet alt, forsigtig, med troværdig benægtelse. Men nok for mikrofonen, som var typet til brystet mit. Og nu løser du det samme problemet med mig. Nu tilbyder jeg dig et valg. Tag forligget. Signer tavshedserklæringen. Gå din vej. Eller fortsæt at kæmpe og ende op som din søn. En advarende historie om folk, som udfordrede kræfter, som var for mægtige for dem. Det er en trussel. Det er virkelighed. Det, som skete med Erik, var en ulykke. Officielt. Men ulykker sker med mennesker med overraskende hyppighed. Datteren din, Rachel. Hun bor i Bergen. Gør hun ikke. Jobber for det teknologiselskabet i centrum. Det ville være forfærdeligt, om noget skete med hende. Om hun mistede jobben sin på grund af en eller anden fabrikert skandale, om hun begyndte at møde den typen pres, du har oplevet. Kulden blev til is i årene mine. Du lader datteren min være i fred. Det er helt op til dig. Signer papirerne, og Rachel forbliver tryg. De genværende barn dine bliver placeret i gode faciliteter. Du får pensioner der stille og sørger over sønnen din uden føderale sigtelser hængende over dig. Alle vinder. Bortset fra barna, som dør, fordi Eriks behandling aldrig bliver tilgængelig. Nogen barn dør, Elisabeth. Slik er livet. Spørgsmålet er, om din barn, din datter, din barnebarn overlever. For jeg kan skabe problemer for dem også. Jeg kan skabe problemer for alle, du bryr dig om. Jeg rejste mig sagte, beina min skal. Du er et monster. Jeg er en realist. Og du har 24 timer på dig til at bestemme, hvad som betyder mest. Døde barn, du aldrig har mødt. Eller din levende datters fremtid. Jeg gik til døren, så stoppede jeg. Kan jeg spørge dig om noget? Vidste Erik det på slutten? Vidste han, hvorfor der dræbte ham? Kvammes smil blev bredere. Han fandt det ud på båden. Efter at vi havde bundet dem. Men før vi kantrede den. Rebecca skreg. Men Erik så bare trist ud, som om han havde forventet det. Som om han vidste, at dette altid var slik, det ville ende for folk, som udfordrede systemet. Du var der. Jeg overvågede for at sikre, at det så overbevisende ud.
Vi kuttede båndene deres, før vi kantrede båden. Tagene efterlod mærker. Men ingenting kystvagten ville finde mistænkeligt, når kroppene havde været i vandet længe nok. Han virkede fornøjet med sig selv. Det blev gjort rent. Professionelt. Jeg nikkede sagte. Tak for, at du er ærlig. Er vi færdige her? Næsten. Det er én ting til, du bør vide. Hvad er det? Jeg løftede kanten af skjorten min og viste ham mikrofonen. Jeg har spillet ind alt. Kvames ansigt blev hvidt, så rødt. Han kastede sig mod mig, men jeg var allerede i bevægelse, rev op døren og løb mod hejsen. Bak mig hørte jeg ham råbe, skridt som bankede. Hejsdørene åbnede sig. Dr. Mortensen stod indenfor, og så livreddet ud. Jeg stupte ind og trykkede på knappen for lobbyen. Dørene gled igen akkurat, da Kvame nåede dem. Ansigtet hans forvrid af raseri. Fik du det? Gispede jeg. Hvert ord. Dr. Mortensen holdt op telefonen sin og viste optagsappen. Katrine publicerer akkurat nu, og jeg ringte politiet. De er på vej. Vi stormede ud af bygningen til kaos. Politibiler svingte ind med blinkende lys. Katrine stod på fortovet med telefonen hævet og direkte sendte alt. Elisabeth Hagen kom netop ud fra et møde med Richard Kvame, konsulent for Meridians strategiske partnere, sagde hun ind i kameraet sit. I en indspillet samtale tilstod Kvame at have koordineret drabene på Dr. Erik Hagen og Dr. Rebecca Hagen på ordre fra ledere i Pharmacore Industrier. Lydoptaget frigives samtidig med denne sendingen. Politibetjenter omringede bygningens indgang. Efterforsker Tornes dukkede op fra en af bilene. Udtrykket hendes var alvorlig. Fru Hagen, du skulle have ringt os først. Hvis jeg havde ringt der først, ville han aldrig have tilstået. Men som Kvame tror de er urørlige. De bliver uforsigtige, når de tror de har vundet. Tornes kunne ikke helt skjule sin anerkendelse. Du er heldig, som ikke blev dræbt. Jeg er gammel, og jeg har allerede mistet sønnen min. Hvad er det igen at være red for? Flere politifolk gik ind i bygningen for at arrestere Kvame. Katrine fortsatte sin direkte sending og forklarede forbindelsen mellem Meridian og Pharmacore, og detaljerte, hvordan et stort lejemiddelselskab havde orkestreret drab for at beskytte sin markedsandel. Telefonen min eksploderede med anråb. Rachel som hulkede og sagde, hun var lei sig for, at hun ikke havde troet mig. Martin Gjerde, som sagde, han genindsatte sig selv som min advokat. Julie Revheim, som fortalte mig, at Martine havde hørt nyhederne og ville give mig en klem. Og en samtale fra et ukendt nummer. Jeg svarede næsten ikke. Fru Hagen, en kvindes stemme. Dette er Dr. Aida Okoro fra Radiumhospitalet. Jeg har fulgt din søns arbejde gennem nyhedsdækningen. Jeg vil gerne diskutere og teste protokollene hans legitimt, med skikkelig tilsyn, kliniske studier, fuld åbenhed. Hvis de virker så bra, som dataene dine tyder på, må vi vide det. Barn må vide det. Jeg så på Dr. Mortensen, på Katrine, som fortsat sendte, på politiet, som førte Kvame ud af bygningen i håndjern. Han skreg om advokater, om ærekrænkelse, om hvordan dette ikke ville holde. Men ansigtet hans fortalte en anden historie. Han vidste, at det var over. Dr. Okoro, sagde jeg. Jeg ville være vældig interesseret i den samtalen, men først har jeg 4 barn i Sørlands Skærgården, som trænger fortsat behandling. Kan du hjælpe med det? Jeg skal have et team der i morgen tidlig. Vi vil sikre kontinuitet i omsorgen, mens vi evaluerer protokollene. De barn vil ikke miste tilgangen til behandling. Det lover jeg dig. Jeg lagde på og slap ud et pust, jeg følte, jeg havde holdt i en uge. Vi vandt, sagde Dr. Mortensen stille. Vi overlevede, korrigerede jeg. Sejren kommer senere. Når Eriks behandling redder tusindvis af barn i stedet for tusindvis. Når systemet ændres, fordi det må, ikke fordi vi brød det. Katrine afsluttede sin direkte sending og kom bort. Du ved, at du kommer til at blive berømt, ikke sandt? Denne historien er overalt. Du er bedstemoren, som fældte Big Pharma. Jeg er moren, som hævnede sin søn. Det er en forskel. Uanset, du forandrede ting i kvæld. Virkelig forandrede dem. Jeg så op på 18. etage i bygningen, der lysene brændt, mens politiet sikrede bevis. Et sted deroppe var Kvames kontor, da han havde tilstået mord med den tilfældige arrogansen til en, som troede han var urørlig.
Erik, tænkte jeg. Jeg håber, du ser på. Jeg håber, du ved, at jeg ikke lod dem vinde. Vinden tok sig op, kald fra Oslofjorden. Jeg skal. Kom igen, sagde Dr. Mortensen forsigtig. Lad os dra hjem. Barna vil vide, at du er tryg. Hjem. Huset ved havet. Eriks arv. Arbejdet vort havde bare så vidt begyndt. 3 måneder senere stod jeg på terrassen til kysthuset og så solen stige over Skagerrak. Havet var roligt i dag. Milebølger rullede ind med morgentidevandet. Et sted derude havde sønnen min og svigerdatteren min død. Men her, i huset de havde bygget, fortsatte arbejdet deres. Anderledes lovlig men det reddede fortsat liv. Fru Hagen. Martine dukkede op i døråbningen med et bræt med 2 kopper te. Hun havde fyldt 8 forrige måned og var fortsat tynd, men faren hendes havde kommet tilbage. Hendes sidste scanninger viste fuldstændig remission. Jeg lagde te-slik, du lærte mig. Tak, kære dig. Jeg tog en kop og bag hende sætte sig ved siden af mig. Burde du ikke gøre dig klar for skolen? Mamma sagde, jeg kunne droppe det i dag. Dr. Okoro kommer for at tjekke alle, og jeg ville være her. Hun nippede forsigtigt til sin sin. Er det sandt, at de skal lade andre barn bruge Dr. Eriks behandling nu? Ikke bare lad dem. De skal teste den skikkeligt gennem kliniske studier. Hvis den virker så bra, som vi tror, vil sygehus over hele landet kunne tilbyde den. På grund af dig. Fordi du fik dem til at lytte. Fordi din bedring og Markus og Lilis og Thomas' beviste, at det var værd at lytte til. Du gjorde det, Martine. Du og de andre barna. Hun var stille et øjeblik og så ud over havet. Jeg savner Dr. Erik og Dr. Rebecca. Det gør jeg også. Men jeg tror, de ville være glade for det, du gjorde, for at du ikke gav op. Jeg lagde armen min rundt de små skuldrene hendes. De ville være lykkeligst for dig, for at du er i live og frisk og kommer til at have et langt, vakkert liv. Radiumhospitalet havde handlet raskt efter, at Kvammes tilståelse blev offentlig. Skandalen hade tvunget frem flere efterforskninger av Pharmakors forretningspraxis, av Meridians aktiviteter, av de systemiske sviktene som hade gjort Eriks undergrundsoperation nödvändig i utgangspunktet. Robert Gregersen hade blivit arrestert som medskyldig i drap. Pharmakors aktiekurs hade stupt. Administrerende direktør hade sagt upp. Og i kaoset begyndte folk at stille ubehagelige spørgsmål om, hvorfor en funktionel kræftbehandling havde blivet undertrykt, hvorfor barn havde blivet nægtet behandling, hvorfor profit betydede mere end liv. Dr. Okoro havde blivet udnævnt til at lede en hurtig evaluering af Eriks protokoller. Hun havde taget med sig et team af forskere til Sørlandet, undersøgt patientene vore, gennemgået dataene vore, og inden 6 uger havde hun anbefalet nødgodkending for udvidede studier. Denne behandlingen virker, sagde hun ret ud til mig. Den vil ikke virke for alle, og den er ikke en mirakelkur. Men for visse typer barnekræft viser den responsrater, som er betydeligt bedre end konventionelle behandlinger, med færre bivirkninger og lavere kostnad. Spørgsmålet er ikke, om vi skal forfølge dette. Det er, hvorfor vi ikke forfulgte det for 5 år siden. Svaret på det var selvfølgelig penge, magt, trægheden i en industri bygget på eksisterende protokoller. Erik havde forstået det. Han havde prøvet at jobbe inden for systemet og blivet blokeret ved hver sving. Så han havde bygget sit eget system, velvidende om, at det ikke kunne vare, men i håb om, at det ville vare længe nok til at bevise, hvad som var muligt. Han havde haft ret. Yderdøren åbnede sig, og Julie kom ud, klædt for job. Hun havde fået job i den lille Sørlandsbyen som bestyrer for en bokhandel. Hun og Martine havde bestemt sig for at blive, for at være nær stedet, som havde reddet datterens liv. Godmorgen, Elisabeth. Martine, gå og klæd på dig. Skolebussen kommer om 20 minutter. Men mamma, jeg ved, Dr. Okoro kommer. Du får se hende efter skolen. Gå nu. Martine gjorde en grimasse, men adlød og forsvandt tilbage ind i huset. Julie satte sig i stolen, hun havde forladt. Hun har det bra, observerede jeg. På grund af dig, fordi du kæmpede, da du kunne have gått din vej. Julies øjne var blanke af følelser. Jeg har aldrig takket dig skikkeligt for alt. For at holde Martine i live der. Stemmen hendes brast. Du trænger ikke takke mig. Erik og Rebecca gjorde det harde arbejdet.
Jeg sørgede bare for, at arbejdet deres ikke døde med dem. Det er ikke en liten ting, Elisabeth. Det er alt. Jeg tænkte på det ordet, alt. Det havde føltes, som om alt faldt fra hverandre for 3 måneder siden. Min frihed, min økonomi, mine familieforhold. Nu blev disse bitene sagte sat sammen igen til noget anderledes, noget bedre, kanskje. Kripos havde frafaldt alle anklager efter, at Kvames tilståelse kom frem. Bankkontoene mine var blidt åbnet igen. Helsetilsynet havde stille afsluttet sin efterforskning, selv om Dr. Gregersen og Dr. Mortensen måtte gennem formelle høringer, før licenserne deres blev fuldt genindsat. Martin Gjerde havde hjulpet mig med at etablere en skikkelig ideel stiftelse, Ida Hagen Stiftelsen, opkaldt efter barnebarnet mit, for at fortsætte Eriks arbejde på lovlig vis. Donationer havde strømmet ind efter, at historien blev kendt. Folk var sendte over det, som havde sket, sindte over undertrykkelsen af effektive behandlinger, og de ønskede at hjælpe. Vi havde samlet ind nok til at finansiere ombyggingen af huset til et licenseret forskningsanlæg. Dr. Okoros team ville gennemføre studier her, behandle barn som kvalificerede for studien og dokumentere alt skikkeligt denne gang. Det var ikke det hemmelige tilflugtsstedet Erik havde bygget, men det var bærekraftig, lovlig og til syvende og sidst mere mægtig. Rachels bil svingte ind i opkørselen 9:00. Datteren min kom ud og så sliden ud. Hun havde kørt ned fra Bergen i går kvæld og boet på et hotel i byen. Vi holdt fortsat på at genopbygge forholdet vort, fortsat med at finde vejen tilbage til hverandre efter de harde ordene, som blev udvekslet i løbet af de forfærdelige ukene. Mamma. Hun gik op trappen til terrassen og klemte mig. Huset ser fantastisk ud. Du har gjort så mye med det. Stiftelsen gjorde arbejdet. Jeg bare vejledet. Ikke vær beskeden. Du gjorde Eriks ulovlige sygehus om til et legitimt forskningscenter. Det kræver mere end vejledning. Hun så ud over havet. Han ville have elsket denne udsigten. Han elskede den. Han lod mig bare ikke se den, mens han var i live. Rachel var stille et øjeblik. Jeg er lei mig for, at jeg ikke troede dig, for at jeg troede, du havde mistet forstanden. Du prøvede at beskytte mig. Jeg forstår det nu. Du havde allerede mistet broren din. Du orkede ikke tanken på at miste mig også. Jeg mistede dig næsten uanset. Da jeg hørte, at du havde konfronteret Kvame alene, da jeg tænkte på, hvad som kunne have sket, hun ristede på hovedet. Du er modigere, end jeg gav dig æren for. Ikke modig, bare for gammel til at bry mig om risikoen. Det er en forskel. Dr. Okoro ankom 10:00 med sit forskerteam. De havde kommet ukendeligt for at tjekke Martine, Lili og Thomas. Markus havde returneret til familien sin i Trøndelag, men forblev i studien under en lokal læges tilsyn. Alle 4 barn viste vedvarende bedring. Dataene var så lovende, at Kræftregisteret udvidede studien til 5 andre steder over hele landet. Elisabeth, har du et øjeblik? Dr. Okoro trak mig til side efter at have undersøgt barna. Jeg vil diskutere noget med dig. Vi gik ned til stranden, da tidevandet var på vej ud, og efterlod tidevandsbassengere fulde af lidt marint liv. Jeg havde begyndt at gå her hver morgen, tænke på Erik og Rebecca, snakke med dem i hovedet mit. Vi har fuldført analysen af din søns patientjournaler, sagde Dr. Okoro. 63 barn over 5 år med detaljerede behandlingsnotater og resultatdata. Det er et utroligt datasæt. Erik var grundig. Han var også brilliant. Nogle af modifikationerne han gjorde på eksisterende protokoller, timingen, medikamentkombinationerne, integreringen af lindrende behandling, det er genuint nyskabende. Vi indlemmer allerede elementer i vores udvidede studier. Det ville have gjort ham glad. Det er noget andet. 3 af barna Erik behandlede, nu voksne, har kontaktet os. De ønsker at deltage i forskningen, dele sine historier, hjælpe os at forstå de langsigtige effekterne af behandlingen. En af dem studerer medicin nu, med specialisering i onkologi. Hun sagde, Erik reddede livet hendes, da hun var 6 år gammel. Jeg kendte tårerne stige i øjnene. Han fortalte mig aldrig, nævnte aldrig noget af dette. Han beskyttede dig og sagde selv.
Hvis det havde blitt kendt, hvis familier havde begyndt at opsøge ham offentligt, ville operationen blitt afsløret for mange år siden. Han holdt det hemmeligt, fordi hemmelighold var den eneste måden at fortsætte på. Dr. Okoro tog en pause. Men Elisabeth, hans isolation, behovet for at skjule det han gjorde, og lyve for familien, og operere i konstant frygt for opdagelse. Jeg tror, det tærede på ham. Jeg tror, det kostede ham mere, end vi kan måle. Siger du, at presset drev ham til at tage risikoer, til at drage ud på den båden? Jeg siger, at folk ikke kan leve i skjul for altid uden konsekvenser. Det faktum, at hans død ikke var en ulykke, at Pharmacorp arrangerede den, ændrer ikke byrden hemmeligholdet lag på ham og Rebecca. De var udslidte, rede, alene. De havde teamet sit. Et team på et dusin mennesker er ikke det samme som at have hele det medicinske samfundet bag sig. Det er ikke det samme som at kunne publicere resultaterne dine, præsentere på konferencer, samarbejde åbent med andre forskere. Dr. Okoro så ud over havet. Det vi bygger nu, den legitime forskningen, de åbne studierne, den offentlige anerkendelsen af det Erik opnåede. Dette er, hvad han ønskede. Dette er, hvad han døde, mens han prøvede at opnå. Så vi hedrer ham ved at fuldføre det, han startede. Akkurat. Den eftermiddagen kom Katrine med en kameramand. Hendes undersøgende serie om Pharmacorp havde vundet priser og udløst høringer i Stortinget om lægemiddelindustriens praksis. Nu lavede hun en opfølgingssag om stiftelsen og de pågående studierne. Elisabeth, dette stedet er utroligt, sagde hun og så se rundt på det renoverede anlægget. Du har bygget noget ægte her. Vi har bygget noget lovligt, korrigerede jeg. Erik byggede noget ægte. Jeg sørgede bare for, at det overlevede ham. Ikke bagatelliser det, du gjorde. Du afslørte en bedriftskonspiration, fik retfærdighed for sønnen din, og tvang frem systemændring i, hvordan vi tilnærmer os barnekræftbehandling. Det er ikke bare overlevelse, det er transformation. Hun interviewede mig på terrassen og spurgte om stiftelsens planer, studieresultaterne, barnas fremgang. Jeg svarede forsigtigt og passede på at give æren til Erik og Rebecca, for at understrege, at dette var deres arbejde, deres vision. Men det er du, som gjorde det muligt, pressede Katrine. Uden dit mod, uden min alder, afbrød jeg. Det er det, folk glemmer. At være 63 er ikke en ulempe, når du kæmper mod mægtige mennesker. Jeg havde ingenting at tabe. Karrieren min var over. Rygtet mit spilte ingen rolle. Jeg kunne tage risikoer, som yngre folk ikke havde råd til. Så alder var din fordel. Alder og erfaring. Jeg har begravet en ægtemand og en søn. Jeg har set folk, jeg elsker lide. Jeg har set nok af livet til at vide, at nogle gange må du bryde regler for at gøre det, som er ret. Yngre folk tror fortsat, at systemet fungerer. Jeg er gammel nok til at vide bedre. Katrine smilte. Det er et godt citat. Kan jeg bruge det? Brug alt, som hjælper. Hvis min historie overbeviser selv en person om, at alder er styrke snarere end svaghed, er den værd at fortælle. Den kvelden, efter at alle havde dratt, satte jeg alene på Eriks gamle kontor. Laptopen hans var fortsat her, selvom de fleste filene var overført til stiftelsens sikre serverer. Jeg åbnede den og fandt mig selv blag gennem gamle billeder. Erik som barn, med et tandløst glis mod kameraet. Erik på sin afslutningsceremoni på medicinstudiet. Rebecca ved siden af ham. Erik som holdt babyen Ida, ansigtet hans fyldt af undring og kærlighed. Erik med en gruppe barn på denne stranden. Alle skallede fra cellegift, men smilende. Det sidste billede var datet 3 uger før hans død. Erik og Rebecca stod foran dette huset, arm i arm, og så på kameraet med udtryk, som var trætte, men fornøjede. Bag dem kunne man så vidt skimte Martine, som lægte i hagen, i live, da hun skulle have været død. Jeg berørte skærmen forsigtigt. Jeg gjorde det, Erik. Jeg fuldførte det, du startede. Arbejdet fortsætter. Barna er trygge. Og verden ved, hvad du opnåede. Ikke noget svar selvfølgelig. Men jeg følte noget. En følelse af fuldførelse. Kanskje tilladelse til uendelig sørge ordentlig. Telefonen min summede.
En tekstmelding fra Dr. Gregersen. Hørte netop fra Lægemiddelverket. De hurtigt behandler godkendingen for udvidelsen af studien. Vi kan have 20 steder operative inden 6 måneder. Eriks behandling kan være alment tilgængelig inden næste år. Jeg skrev tilbage. Han ville været så stolt. Tak for alt, svaret hendes kom umiddelbart. Tak for, at du troede på os, for at du kæmpede, da vi ikke kunne. Jeg rejste mig og gik ud på terrassen en sidste gang. Solen gik nu ned og malte havet i nuancer af rav og rose. Vakkert og melankolsk og perfekt. Martine dukkede op ved siden af mig med moren ret bak sag. Fru Hagen, jeg tegnede noget til dig. Hun holdt frem et papirark dækket af forsigtige farvestiftstrækker. Det viste dette huset, havet og flere strækfigurer, som holdt hænder. I hjørnet stod 2 figurer i skyene og smilte ned. Det er Dr. Erik og Dr. Rebecca, forklarede Martine. I himlen og ser på os. Mamma siger, de kan se alt, vi gør her. Jeg tror, de kan det, sagde jeg mygt. Jeg tror, de er vældig stolte af dig, Martine, og stolte af dig også, for at du var modig, for at du reddede arbejdet deres. Jeg knælte ned og klemte den lille kroppen hendes. Dette barnet, som repræsenterede alt Erik havde kæmpet for, alt han havde ofret for. Hun var i live. Hun var frisk. Hun skulle vokse op og have et liv fuldt af muligheder, som engang havde virket umulige. Det var det, som betød noget. Ikke prisene eller medieopmærksomheden eller høringene i Stortinget. Ikke min oprejsning eller min offentlige triumf. Bare dette. Et barn, som skulle have død, men som ikke gjorde det. En fremtid, som havde blivet stjålet og så genvundet. Martine, ved du, hvad du vil blive, når du bliver stor? Spurgte jeg. Lege som Dr. Erik, så jeg kan hjælpe andre barn, som er syge. Jeg så op på Julie, som havde tårer strømmende ned over ansigtet. Der bliver du en fantastisk lege, sagde jeg til Martine. Den allerbedste typen. Den kvelden, alene i huset, mit hus nå, virkelig mit, skrev jeg et brev, ikke for at sende noget sted, bare for at skrive. Til Erik og Rebecca, til Ida, til alle barna, som ikke havde overlevet længe nok til at se denne dagen. Jeg ved, dere prøvede at beskytte mig ved at holde mig unna. Jeg forstår nu, hvorfor huset var forbudt, hvorfor dere ikke kunne risikere, at jeg vidste, hvad dere gjorde. Men jeg skulle ønske, dere havde stolt på mig tidligere. Jeg skulle ønske, jeg kunne have hjulpet dere med at bære denne byrden. Jeg skulle ønske, dere havde vidst, at dere ikke var alene. Arbejdet fortsætter. Barna er trygge. Behandlingen vil redde tusindvis, kanskje millioner til slut. Dere forandrede verden, selvom verden prøvede at stoppe dere. Jeg er ikke ung længere. Denne kampen tog alt, jeg havde igen. Men det var værd det. Hvert øjeblik af frygt, hver trussel, hver søvnløs nat. Værd det at se Martines smil, at høre Lillys latter, og vide, at Thomas og Markus er i live og trives. Du lærte mig noget, Erik. Du lærte mig, at alder ikke betyder overgivelse, at det fortsat er tid til at kæmpe, fortsat tid til at betyde noget, fortsat tid til at forandre ting. Du lærte mig, at visdom og erfaring kan være våben like mægtige som alle andre. Tak for den gaven. Tak for, at du lod mig fuldføre arbejdet dit. Tak for, at du betroede mig din arv. Vil nå begge to. Deres krig er over. Det er vandt. Jeg brættede brevet og lagde det i en skuff. En dag vil kanskje Martine ønske at læse det. Eller Lily, eller en af de hundredvis af barna, som vil blive reddet af behandlingen Erik var pioner for. For nu var det nok at vide, at det eksisterede. En optegnelse af taknemmelighed, et mindesmærke over offer, et løfte om, at deres arbejde aldrig vil blive glemt. Jeg gik til vinduet og så ud på det mørke havet, på stjernene, som dukkede op på skumringshimlen. Morgendagen ville bringe nye udfordringer, flere studier at koordinere, flere familier at hjælpe, flere kamper med byråkrati og modstand. Men i kveld kunne jeg hvile. I kveld kunne jeg bare være Elisabeth Hagen, mor, bedstemor, vogter af en arv, stående i et hus bygget på kærlighed og håb, og den stag troen på, at nogen barns liv er værd at kæmpe for.
Havet det viskede mod land, evig og tålmodig. Jeg lyttede til rytmen og følte, for første gang på måneder, fred. Arbejdet havde bare så vidt begyndt, men det værste var over. Vi havde overlevet mørket, og nu, endelig, var det lys. Fortæl mig nu, hvad ville du gjort i mit sted? Skriv gerne i kommentarfeltet. Tak for at du så på, og ikke glem at tjekke ud videoen, som dukker op på skærmen din nu. Jeg er sikker på, at den vil overraske dig.